Alexander Valøre, velkommen tilbage til Eventyrmand-podcasten i øh, år. Der er, nu er jeg tilbage igen efter en, øh, en lille juleferie, og i år har jeg sat et mål, der hedder, at hver eneste mandag, hele 2020, for det her afsnit ind til øh, sidste dag af året, hver eneste mandag, der kommer der et nyt afsnit af Eventyrmand. Og øh, hver eneste podcast vil have øh, spændende gæster der er passioneret for deres fag, og der vil være stor variation. Man kan se, at allerede nu der har der været nogen, der har handlet om anarkokapitalisme, ressourcespil, øh, iværksætteri. Der er en bred vifte af emner. De er alle sammen det til at gæsten er dybt passioneret for sit emne. Og det er dagens gæst ikke nogen undtagelse for. Han er nemlig en i, eventyr, en foredragsholder, og forfatter. Øh, han, har en spændende, han har haft en spændende karriere inden for forsvaret. Og så er en stor inspiration for mig i forhold til det her med at komme ud i naturen og, og ud på opdagelse. Hans hjemmeside og hans podcast hedder også Kom Ud. Min gæst i dag er nemlig Erik B. Jørgensen. Hvis du lytter med, og du synes, at han bare er altid, så husk, at, at han netop har den her podcast, der hedder Kom Ud, og, og så hedder hans hjemmeside også Kom ud DK så, så sørg for at give ham noget, noget kærlighed og, og følge med i hans ting også. Og selvfølgelig også følge med i, hvad der foregår her. Hvis du lytter til podcasten, jamen så øh, abonner på, øh, på iTunes eller Spotify, Stitcher. Hvis du ser med på YouTube, så abonner der. Desto flere, der abonnerer, desto øh, nemmere er jeg ved at tiltrække øh, spændende gæster. Så øh, det øh, vil være en kæmpe hjælp for mig. Og du kan selvfølgelig se flere afsnit og lytte til flere afsnit på eventueltmander.dk-podcast. Der og er også links til alle kanalerne. Men med det sagt, så øh, synes jeg, vi skal hoppe direkte ind i det. Jeg glæder mig til at præsentere dagens gæst, så uh, without further ado, værsgo! Og vi er på min gæst i dag, har været med i Sledpatruljen Sirius og i Han er foredragsholder, forfatter og eventyr. Og så har han sejlet Skandinavien rundt i en kajak, vandret tværs over Alaska, og krydset Grønland og indlandsisen på kryds og tværs flere gange. Erik Bjørnsen, velkommen til. Tusind tak. Jamen, tusind tak fordi du har lyst til at være med, Erik jeg øh, har lyttet til din podcast ja. i øh, flere år efterhånden. Jeg har set din øh, foredrag øh, en enkelt gang. Og, øh, og jeg synes, det er det er jo kun på sin plads, når jeg kalder podcasten for eventyrmænd, Altså også for en eventyr øh, med ind, ja, ja. ind øh, i podcasten. Det skal jeg jo være tidlig med. Nu du har jeg jo... også hørt af dine. Så. <laughs> Jamen, det, det er jeg glad for. Men øh, det er jo den tiende, det tiende afsnit, så jeg tænkte, at tiende afsnit, der fejrer vi, at, øh, at eventyrmanden får sin første eventyr ja. øh, med ind. Så øh, så det bliver jubilæumsafsnittet. Øh, øh, men jeg tænkte lidt på, for dem, der ikke kender dig, og som måske er nysgerrige på at høre mere omkring alt det her med eventyr, hvordan kan du beskrive dig selv? Hvor, kan du, hvor kommer du fra? Hvorfor er du kommet ind i, i den her eventyrverden øh, og, og i forsvaret? og sådan? Ja, Det er selvfølgelig en, en, en lang historie, som vi nok skal dykke ned i, men helt kort fortalt, som du siger, jeg er eventyr. Og, og jeg ser mig som eventyr, men, men baggrunden er jo egentlig, at jeg er opvokset på Fyn på en gård. Jeg har rent ligesom alle andre, børn og leget og drømt om store eventyr, men den primære drøm var at blive soldat. Mm. Og, og så blev jeg også soldat og, og var som først ved Livgarden, og så havde jeg de der to år ved på Toulensius. Og mens jeg var der, så tænkte jeg, jeg prøver lige i også. Og så var jeg der i, i fem og et halvt år, og så fik jeg mere og mere lyst til at blive selvstændig, mens jeg var der. Altså, det har været rigtig gode tider, og det, men det, der ligger så dybt i mig, det er det her med naturen og dyrene. Så de sidste 11 år har jeg levet som eventyr, hvor jeg på den måde, jeg kan sige, at jeg lever af det, det er, at jeg primært er foredragsholder. Og når jeg så siger eventyr, så er det måske også sådan lidt, altså jeg må rimelig, og primært snakker jeg i dag ledelse, altså ude i virksomheder. Jeg snakker okay. rigtig meget om samarbejde, ledelsesstil, sæt mål, motivation, men jeg har jo også alle mine ture, som du nævnte nogen af. Og den måde, jeg ser mig som eventyr, det er, at jeg har et helt univers, altså jeg har hele det her kom-ud-univers, som er en kæmpe blok, Øhm, hvor jeg giver gode råd og alt, hvordan jeg har min bøger og mit outdoor-liv. Så, så det, når jeg snakker om ledelse det, det kommer ud fra min baggrund som, som soldat, og det er også det, mange de følger måske. Der er et eller andet tiltrækkende af Jægerkorps og personen Sirius og alt det her. Men det er også mine store ekspeditioner, der gør mig aktuel i dag. Så det, jeg prøver i dag, det er at leve et eventyrligt liv ud fra mit univers med podcast, hvor jeg snakker med andre eventyr, med min blog, hvor jeg giver gode råd om om outdoorliv, mm. rejseberetninger fra min egen tur, motivation i forhold til videoer og alt muligt andet. Og det er jo ikke noget, som jeg tjener penge på. Sådan det. det er jo gratis indhold. Og det jeg tjener mine penge på, det er heller ikke bøger, fordi bøger, sælger man ikke så mange af, Nej. så det går rundt. Øh, men det er foredrag. Okay. Og så har jeg også været med i noget, øh, noget, noget tv på tv2, der hedder Korpset, som ja. selvfølgelig også giver noget, hvor vi så træder tilbage i den anden verden og leger Jæresoldat igen og piner nogle folk, der skal se, om de har det, der skal til for sjov. Ja, nu, nu siger du øh, bare lige fem år i øh, jægerkorpset. Er, er det ikke den sværeste ting at komme ind til? Er det ikke som jægersoldat? Jo, altså hvis man skal sammenligne. Øh, altså I dag er Sladepersonen Sirius en del af specialstyrkerne. Okay. Dengang var det ikke, da jeg var der, var det ikke rykket op under specialstyrkerne. Men Sladepersonen Sivus er svær at komme ind til, fordi du søger. Men det er ikke ret meget op til dig selv, om du kommer ind. Fordi du skal bruge en, en, en profil, der kan klare sig i øget områder i over to år, mm. øh, med, med meget, meget få folk. Så du skal, der ser de på din sociale færdigheder, din færdigheder. færdighed. Det vil sige, du kan byde ind, Nej. og så sidder du egentlig bare og venter om psykologer, og om, om, om slagbetonensivet, så folk kan lide dig. Okay. Og, og, og så kan du blive udtaget. Det vil sige, det, der er en 60 stykker, der søger hver år, og de skal bruge 8 og ud af de otte kommer der seks afsted. Så, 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 det er jo en lille procentdel. Men jægerkorpset yeah, til gengæld, det, det, det er jo benegalt på den måde, det er vanvittigt hårdt. Altså, jeg, jeg, har aldrig været så træt i mit liv. Jeg har aldrig været så dårlig udgave, så har jeg aldrig set andre folk brække så meget sammen. Altså, det er vanvittigt hårdt, de fire måneders optagelsesprøve, og så er der endda mere efter os. Øhm, så, så, det er helt andet. Det er op til dig. Men de står jo og kigger på, når, når vi starter. Vi starter 72 mand, så siger de, der er jobgaranti, hvis I står tilbage bagefter. Okay så er det bare fremad, og så stod vi seks mand tilbage. Hvad var det, der gjorde sidst? det så hårdt? Hvad, altså, jeg har hørt dig sige det før i din podcast, at det var det hårdeste overhovedet, men, men hvad, hvad altså, hvad, hvad gør de ved dig, der, der, er så hårdt? Fordi nu har jeg set dine eventyr, altså det er sådan tool to tool, for eksempel, så er det ikke helt nemt ud. Så... Det er ikke nemt, men, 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 der er jo, ting bliver jo hårdt, når du ikke selv styrer det. Mm. Så når der er nogen, der ja, okay. bestemmer, hvornår du skal lave, ja. øhm, og det, der gør det hårdt, det er, at du aldrig ved, hvad der skal ske. Der er ikke noget, der har en øvelseslist så det er fire måneder ud af kontrol. Okay. Ja, på nær. Altså, nu, altså, man har faktisk fri de fleste weekender. Okay. Øh, men, men, men det er egentlig ligegyldigt, fordi de kan nemt smadre en fra mandag til fredag, og så mm. er der nogle perioder, hvor du skal være der. Men du ved ikke, hvad der skal ske. Og den måde, du gør det det er hele tiden fysisk. Så, så er du hele tiden ramt af, at du ikke ved, hvor meget søvn du får. Mm. Da vi kom længere hen i på ikke fra starten, men der så vi kun to natter ud af de fem, som regel. Så var du bare i gang. Jamen, det var også og, voldsomt. <laughs> øh, du styrer ikke helt, hvor meget mad du får altid, ja. og, og på den måde. Og så er det bare oven på hinanden. Og, vi, og det er selvfølgelig fysisk på mange måder. Det er jo ikke bare, at du skal løbe rundt, men altså, der er jo også læring i det. Altså, du skal blive ved med at vise, fra dag et til dags slut, kan man sige, at du kan blive ved med at indtage læring. Mm. Og du skal kunne lære, selvom du, du er fuldstændig træt. Okay. Og det er det, der er nogen, der ryger på os. Der er også nogen, der ryger på, at ikke kan finde vej. Der er nogen, der sky, øh, ryger på, at de ikke kan skyde ordentligt. Altså, så du skal også opfylde nogle krav hele vejen igennem, ja. og du skal blive bedre hele tiden. Og, og det, der gør det så hårdt, det er jo, at den knap den bliver bare skruet op. Og jeg kan huske halvvejs, der havde vi en snak med dem, der var tilbage, der sad vi og snakkede om, ah, nu har vi den. Nu kan de ikke gøre det hårdere, fordi så falder vi fra hinanden. Altså, mm. så, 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 så får vi skader. Altså, det, Vi kan ikke mere. Og, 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 og så sad vi og grinte det, ja. og så kan jeg huske, så fortsatte det bare. Endnu vildere. Så knappen op og op. Og, og det er jo, fordi du er i det, du kan blive ved med. Altså, nu er, nu er, jeg kommet hertil. Altså, så tager jeg lige en, og det bliver vildere og vildere og vildere. Og, vildere. Og, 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 når du bliver presset så hårdt, så begynder jo alt det, der hedder facade at forsvinde. Det vil sige, den person, som man ser sig selv, er jo ikke den person, man er i virkeligheden. Og når den ene slag forsvinder af, så, så, finder du jo helt ind til, hvem du er. Og skal indse, hvem du er, det gør, gøre ondt på de fleste. Det gør i hvert fald ondt på mig selv. Og når du er i de allerdårligste udgaver af dig selv, så skal du også samarbejde med folk i samme stadie. Fordi det, der er en altså helt grundlæggende i optagelsesprøven, det er, at det handler om, hvor god du er. Men du kommer ikke ind, hvis du ikke kan samarbejde. Der er ingen, der kan klare dig alene. Fordi over en periode som fire måneder, eller uanset hvad man laver, så vil man altid have nedtur. Mm. Og hvis der ikke er nogen, der vil hjælpe dig, den dag du har nedtur, så kan du ikke følge med. Og det er det, det egentlig handler om, at få de her individualister, der søger, til at erkende, at hvis jeg skal klare det her, så bliver jeg nødt til at finde nogen, der gider at hjælpe mig. Og det er også en god måde at se det... Altså, du skal ikke være mega social og party party, det er jeg absolut ikke. Jeg er introvert og, elsker mit egen selskab. Men du skal forstå at knytte nogle venskaber og, give noget igen, fordi så, kan du så får du noget igen. Hvis du ikke forstår det, så er du færdig. Hvor gammel var du på det tidspunkt? Jeg er 26, da jeg søger ind. Hvad, gør du, søger ind? Som, altså, fordi at det er jo, hvis du ved, hvor svært det kommer til at være, er det for at teste grænser? for man, man ved ikke, hvor svært det er. Nej, okay. Nej, altså, det er jo drømmen igen. Altså, jeg havde en, Hele mit liv har jeg haft en drøm om at skulle være soldat. Og det er min fars skyld. Fordi han, han fortalte mig altid, at hvis jeg skulle være en rigtig mand, så havde jeg bare søgt ind i livgarden, for okay. der var han blevet en rigtig mand. Okay. Og, det, og så kommer soldater, kommer og bygger ovenpå med historie og sådan noget der. Og jeg så alt, hvad der var i fjernsynet og sådan noget der. Men, og der begyndte det en lille smule at gå op for mig, der var noget, der hedde Jærkorpset. Mm. Øhm, jeg husker i, i folkeskolen, jeg tror det, det må have været i 9. klasse, eller sådan noget der, der læste vores fysiklærer op sådan af Carsten Mørk, Okay. Øhm, om Rangerskolen i, i klassen. Jeg husker huske, Eliten kom i, ja, i, til, ja, ja, ja. 91 øh, og så den, og jeg kan huske, der var noget børne-TV, hvor at, øh, at, børn kunne ønske et eller andet, og der var en, der ønskede at være jeresolat. Så var der en hvor han prøvede at få sådan en faldskærm på, og den blev trukket ud, og så stod de og snakket. Og der var du solgt? Ja, men, men, men jeg havde ikke forstået, hvad jeresolat var. Jeg vidste bare, der var noget, noget, elite inden for... Jeg skulle bare være soldat. Mm. Altså, det, jeg kunne ikke skille det af endnu. Så det var hele min... Og, og jeg var sådan en... I hele min barndom, der har jeg... Jeg har ikke trænet. Altså, jeg, jeg var ikke... Jeg var den i gymnastiktimerne der snød. Okay. Altså, jeg lå ude i siden og sådan noget. Jeg gad ikke. Men jeg gik til ridning, så jeg, jeg, jeg lavede noget, og så er jeg opvokset på en gård, hvor ja. man får lov til at arbejde. Så okay. jeg har jo flatt, flyttet masser af sten og halmballer, men, men det at træne sagde mig ikke en skid. Okay. Og så brækker jeg benet i 9. klasse i skolefodbold. Øh, hvor jeg så tilfældigvis lavede noget. Og, og mens jeg har benet i gips, så så, ligesom, så tænker jeg alligevel fremad Så tænker jeg Når det her gips kommer af Så må jeg begynde at træne mm. Og så er det der Jeg begynder på alt det hjernedøde Som, som andre gør Så der ligger det også lidt latent Så jeg begynder Altså første dag Jeg får gipsen af øh, Så har min mors mand Begyndt at løbe Så løber jeg 10 km med ham Okay øh, Og det er jo fuldstændig ordentligt Jeg har et ben der er halvt Så gipsen ja, af. Ja, ja. En, en ben er halvt så, så tyk ja, ja, ja. som det andet og, det tog en time og 16 minutter, og jeg var helt smadret og sådan noget der. Helt forkert. Men, mm. men derfra begyndte jeg. Og så på efterskole løb med rygsæk, og der løb jeg for eksempel op og handle øh, til de andre. Så jeg spurgte jeg, hvor mange du skulle have juice og sodavand og sådan noget der. Så fik jeg sådan en indkøbsliste, så løb jeg op med en tom rygsæk, ja. så løb jeg hjem med fuld rygsæk. Var det bare fordi, du havde besluttet at du havde brækket benet? At nu, nu, nu giver den sgu en ja, ja, og, der er, og, det var det. Ja, altså det var beslutningen, og så gik du i gang. Ja, ja. så kørte man stik efter skole og ekstra træning. Hold det Blev ved. Og det gjorde jeg lige siden. Okay. Og da jeg så kom i militæret, efter mange, mange år, hvor man skal vente og vente og vente, og handelsskole, så jeg var 20, inden jeg kom ind, så blev jeg simpelthen så skuffet, fordi jeg har jo trænet som en sindssyg. Jeg har hørt min fars fortællinger om, hvor sindssygt det var, og at, de fik de længste strafmaser og alt muligt andet, så jeg turde ikke at, vi har da jeg kom ind. Jeg var december 95, så kan huske, jeg turde ikke at tage langt undertøj på, da vi lå i det der BSO, altså overlægning, hvor man ligger ligesom under bioakflader. Ja, ja, ja. Fordi min far sagde altid, at de blev vækket Og så skulle de ud og gå 30 eller 40 km. Og så ville jeg jo ikke have langt undertøj på For så ville jeg svede ihjel Så jeg lå derude i halvanden døgn Og var ved at dø af kulde Fordi vi skulle Alt det min far fortalte mig Det skete ikke en skid Ud at jeg, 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 jeg frøs Så jeg blev simpelthen så skuffet ja. og, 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 og så var det, at Jeg røg på sesianskål Heldigvis Så begyndte det at ændre sig Men så begyndte jeg at høre om sladpetrullen Sirius og, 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 og så var det der jæger yeah, Det var forsvundet og jo mere jeg hørte om Slappetonus jo mere interessant blev det, fordi det var ødemark. Det var naturen, der bestemte det. var det her med at være langt væk fra alting. Og dem, der ikke ved, hvor langt væk fra alting, jo altså. Slappetonus Sirius opererer i et område. Man hører altid, de kører ind på Indlandsisen. Mm. Det er den største løgnhistorie. Det gør man ikke. Og det er det, jeg troede. Ja, ja. Man, <laughs> <Okay>. <laughs> man kører i kystnære områder, så krydser man lige Indlandsisen om Man må ikke køre på Indlandsisen. Nej. Man afpatrullerer okay. kystlinjen. Og den kystlinje er 3,5 gange større end Danmark. Og der bor 27 mennesker i det område. 27 Alt... mennesker? I hele området. Altså du kender dem alle sammen? Ja, det, var, det er enten soldater eller værstationsfolk. Der bor ingen grønlandere. De nærmeste grønlandere i sydenden, de bor 300 km væk. Og op i nordenden, så er det næsten 600-700 km væk. Så, vildt. så, så det er ikke noget med grønlandere at gøre på den måde. Altså grønlandere. Mm. Man er der for at, at, holde området. Så skal man være til stede på jorden. Og det er det, Sirius gør. De kører og sætter fodspor. Så, så det var den der fascination af at komme ud, hvor naturen bestemmer, hvor det ikke er en nabo, hvor der ikke er noget som helst. Øhm, så det var egentlig outdoor som jeg egentlig lever i dag, der tiltrådte mig, uden jeg kunne sætte ord på det. Og da jeg så kom ind til Sledbetonen Sirius, der har man sådan en halvt års forskole. Øh, og det er ikke et udskillelsesløb, som vi snakker om med Jerakorps, det er en skole. Okay. Så de otte mænd der bliver udtaget, de skal på skole i et halvt år. Og det er groft sagt, hvis vi deler den op, så, så den ene halvdel, det er jo, at når man er på en station, og der ikke er nogen naboer, så skal man kunne lave alt på en station jo. Mm. Det vil sige, at man skal selv kunne lave sin strøm. Så det er lige fra generatorerne til ledningerne, der løber ind i huset, til alt, der kører på strøm. Så man har alverdens kurser. Man skal kunne svejse, man skal kunne lave oliefyr, man skal kunne lave sin både. Det er sgu da meget fedt. Ja, ja. Altså, så den er, den det er rimelig mandomsprøver. En u, u med el, så sidder du og laver el, og så, uh, så er du ude og laver både, og så sidder du og graver med en anden graver. Det er faktisk meget fedt. Ja. Og den anden halvdel, det er at basere på, at man skal op i ekstrem kulde. Så der er vintertræning, der er skydekurser, der er hundepsykologi, der er alt sådan noget, der bakker op omkring det førstehjælp. hjælp. Hvad går hundepsykologi ud på? Jeg går det var for, der... for hunden, men hvad... Jamen, det, er, det, det, var at lære med Mick altså helt tilbage til, hvor man lærer, hvordan, hvordan er hunden, altså hvis den kigger væk, hvis den slikker sig om munden, hvis den er, altså alt det der med mimik, hvor vi var det første, der havde det. Ja. Øhm, øh, og træning af hunden, og sådan, det var egentlig, jeg synes, det var ganske udmærket. Det var ikke ret meget, at vi kunne bruge en til en, men lære noget grundlæggende om hunde, og det fedt. Ja. Øhm, så Det Så det har vi masser om. Okay. Og så kom jeg deroppe og havde de her to år, to måneders tjeneste, man har deroppe. Men på mit hold var der en jægersoldat. Og øh, ham gik jeg jo med øh, på optagelsen og efterfølgende. Og så da jeg var ligesom lykkedes at komme ind i noget, der var svært, så så, den, så kom den der drøm, fordi nu så jeg, hvor fedt det var at være soldat. Det så jeg ligesom lidt, da jeg blev sergeant. Og det var endnu federe det her. Mm. Hvor fedt må jægerkorps så ikke være? Og der kunne jeg ligesom gå hen til ham. Og så sagde han en ting til mig, altså vi tager lige en snak nu. Uanset hvor meget du spørger, jeg fortæller dig aldrig. Et eneste ord om optagelsesprøven. Men jeg vil mm. godt fortælle dig om, hvor fedt det er bagefter. Det er meget fedt. Ja. Altså Det, og, også, det ja. er en god måde at gøre på. Ja. Og så kunne jeg jo ligesom, jo flere historier jeg hørte hørt og jeg har læst, jo mere kunne jeg godt sige, Altså, den tjeneste bagefter, den var hammerfed. Ja. Øh, og nu var jeg lykkedes med at komme ind en anden. Og, og, og jeg stod i en unik situation. Jeg kom op til Sivu som 24-årig. Kunne træne derop. Øh, det var der ikke normalt dengang. Vi var et par stykker, der trænede helt vildt okay. ved siden af. Og så havde jeg fire måneders ferie, når jeg kom hjem med fuld løn. Inden Jægerkorps' optagelsesprøve startede. Det vil sige, at da jeg kom hjem, så havde jeg sat tiden af til at træne igen. Så jeg trænede fuldtids, kan man sige. Til, øh, til, til prøven? Ja, i fire måneder. Okay. Op til. Så, så det vil sige, at jeg har trænet i mange år. Og det var derfor, jeg fik lyst til igen at prøve mig endnu mere af. Med den baggrund, jeg så har haft i Sirius. Mm. Men det var også det, efter at have været mange år i Jægerkorps, eller både var. Jeg startede som som sanitetsmand, så blev jeg sanitetsmand og næstkommanderende, og men så blev jeg også patruljefører til sidst. Og jeg troede egentlig, at jeg skulle have en karriere der, og så blive ja. der. Ja. Men jeg kunne godt mærke, det der outdoor-liv, det tiltrak mig. Altså, mm. og det der med ikke at have nogen, der bestemmer, og ja, det er fedt at være på udsendelser. Og sådan noget der, men det er ikke fedt at komme hjem mm. og have andre chefer og sådan noget der. Så efter de her år, tre gange i Irak og en gang i Afghanistan, så begyndte jeg sådan lidt som at tænke, jeg vil egentlig godt være her i egen hus. Det er jo også mange udsendelser. Altså det er... Nej, men der, der er... Der er flere ting. Det er ikke mange udsendelser, fordi Jægerkorpset er unikt på mange måder. Vores udsendelser er ikke et halvt år gang. Nå, no, okay. Øh, mange, vores udsendelser er generelt mellem tre og fire måneder, okay. fordi vi er på hele tiden. Okay. Vi har ikke noget liv. Vi, vi er små opgaver, der, der er væk fra andre. Mm. Øh, så, så det er en del. Men, men dem, der er blevet i Corps, har jo haft endnu flere udsendelser. De har jo bare kørt videre. Okay. Så der er jo masser, der har 10-15 udsendelser. Øh, og, og, og det hele var egentlig godt, og jeg havde ikke nogen men, og jeg havde det hele der, og så begyndte den der tanke om, at jeg vil rejse noget mere, altså ja. uden nogen skyder efter mig, og uden nogen chef, og alt det der. Og så, altså ligesom et glas, der blev fyldt, altså lige pludselig så er det fyldt, og jeg så, at det ikke ja. blev fyldt, men, men sagde jeg for nok, øh, og så sagde jeg op. Øh, og... Hvor hurtigt kom det til dig, at, at du ligesom, jeg har nemlig en kammerat, der er i forsvaret, ja. han er finskytte på Bornholm. ja. ja. Og har også været i Livgarden og, og, og været udsendt til Afghanistan. Og jeg kan mærke på ham sådan, det kan være, at det er ved at være nok, ja. men jeg tror ikke helt, han er der. Men Nej. Hvordan, hvordan havde du det med det? Var det bare sådan fra den ene dag til den anden, der sådan, nu har jeg? Nej, det var det, uh, det var det ikke. Det hvordan, hvordan var det? ikke. Jeg vil sige, det er nok over en, mellem et år og otte måneder. Okay. Hvor jeg kunne begynde at mærke, at, at tingene begyndte at gå i ring. Jeg var også blevet patruljer før og var ikke nødvendigvis enige i alle disponeringer. Vi kørte noget, der hed mobility. Vi skulle til at køre rigtig meget køretøjstræning, hvor vi skulle køre sammen. Og, og alle opgaver, jeg løst, var i patruljeregi. Mm. Og det var fint at køre køretøj, det skulle vi også. Helt korrekt, vi har fundet en ny køretøj. Men det var sådan, at vi skulle være med til ligesom, at lave den måde, man kører på. Det vil sige, så fik man køretøjer, så skulle man aflevere dem. Og det gik, altså, så skulle vi køre det. Og hver gang jeg så blev, altså, skulle udsendt, så var det ned i patruljeniveau. Så jeg vil meget hellere træne patruljetingene, og når køretøjerne så var klar, så måtte vi øve det. Mm. Så jeg var ikke enig i disponeringerne. Okay. Og så kunne jeg bare begynde at mærke, at så gik patruljerne. Da jeg kom ind, så var vi fem mand. Super fedt. Ja. Så blev vi seks mand, det var også fint. Så blev vi otte mand. Og, og sådan en introvert som mig, der ja. sker noget. Jeg kan det se, at gruppen den vælter, når den går fra 6 til otte. Det lyder helt åndssvagt. Det giver meget god mening, at dynamikken men, skifter. Altså. Men i otte mand, så blev der ligesom to grupper. Mm. Jeg synes slet ikke, der var det samme nærvær med. Nej. Det var også, at jeg var blevet ældre i tjeneste også, måske. Og så var vi udsendt. Rigtig fin udsendelse. Men da jeg så kom hjem, så for fjerde gang oplevede det der med, at man kommer hjem, og man bare bestemt alt, og det kører bare, og så kommer du hjem til den der dagligdag, om nogen de synes, at man skal gå en skjorte, eller ikke skal, det, og så ja, ja. Og der frit. Det er meget frit. Mm, okay. men, men alligevel. Og så ringede min far, og spurgte, om jeg ikke godt kunne komme hjem på gården. Ja. Fordi han har, en, eller har bygget en stor, stor gård op. Okay. Hvor fyn? Ja. ja. Eller den er væk nu, den er solgt. Så kom jeg hjem, og så sad han med og rådgiverne. Og så sagde de, at nu skulle vi have en snak, fordi det er en barn. Hvis jeg nogensinde vil overtage den gård, mm. så var det ved at være tiden med generationsskift. Fordi ligesom afgift og alt muligt andet, mm. det er meget, meget dyrt og besværligt at overtage noget. Og da vi så havde en lang snak med rådgiverne, så sad jeg lidt og tænkte, Og kunne egentlig godt mærke, at mit glas var ved at være ved at fyldt. Ikke? Der var mange i ting, tid. jeg ved til i dag. Ja. Ikke at jeg er landmand på nogen som helst måde, men jeg, jeg, hvis jeg selv skal sige det, jeg er meget, meget god organisatorisk. Altså, det er det, jeg gør i dag med ekspeditioner. Ja, jeg er detaljemand. Ja. Excel -ark. Jeg kan se detaljer. Det kunne min far ikke. Mm. Så jeg kunne se, at jeg kunne lave noget på en gård, hvor der er kommet mange ansatte. Det vil sige, at der er meget kontorarbejde. Mm. Og så havde vi en snak om, at hvis jeg kom hjem på gården, så, så kunne jeg ikke være landmand. For jeg vil rejse 3-4 måneder om året, og ligesom få levet den ud. Men hvis det kunne laves... Altså en aftale om, at jeg kom hjem og hjalp med det, jeg var god til, og så rejste den sig 4 måneder om året. Og så havde vi en lang dialog om det, og da vi så blev enige, så var det, at jeg valgte at ligesom stoppe. Okay. Men da jeg så kom hjem på gården, så er det en helt anden snak. Der var jeg 8 måneder. Nej, det var det, det ja. var det. Der er sgu ikke mere til. <laughs> jeg synes ikke, at aftalerne blev overholdt, og det synes han nok heller ikke. Nej, okay. det er vi nok lige gode om. Ja. Men jeg kunne have, at det gik slet ikke. Og så var jeg ligesom trådt ud af det, og jeg havde overlov. Det er ingen grund til at sige op, når man kan få overlov i et år. Jo. Og så kiggede jeg tilbage, og når du er i noget, der er rigtig, rigtig fedt, og kunne mærke at det, var men når jeg så kiggede tilbage på det, så så jeg det faktisk som noget, der havde været mm. rigtig meget fedt. Jeg har lært så meget om mig selv, jeg har lært så meget om andre mennesker, men jeg, kunne, jeg synes selv, jeg kunne se, at når at nogen har været der i mange år, rigtig mange år, ja. og sådan en livstid, nogle af dem blev også lidt bitre, og, og du ved godt, øh, skulle jeg ikke bare stoppe, mens lejen var god, nu var jeg ude. Og, og det, jeg var stoppet for, det var eventyr. Og så tænkte jeg, hvor svært kan det være at leve som eventyr det var svært var det så? Det var ikke svært. Nå no, for folk. Ja, jeg, jeg, okay. <laughs> jeg besluttede at lave min egen firma, kom ud i 2008, og så lever jeg af det for det. Jeg har aldrig haft et arbejde med siden af. Fedt. Og, og det lyder helt vildt. Kan man bare det? Jamen, jeg er meget, meget privilegeret. Fordi det, der er med Sledpetroneosirus, det er, at det vil folk meget gerne høre om. Mm. Så allerede, det vidste jeg. Det får man ligesom at vide, når man kommer til, til og siger, Når I kommer hjem, skal I være klar over, at folk vil høre om det. Og igen, jeg er organisatorisk menneske, mm. så jeg havde allerede mit foredrag klar. Jo, meget godt. Da jeg var ikke kommet hjem, det er der ikke ret mange, der har. Nej. Så allerede den sidste sommer, når der kom inspektionsskib, når der kom gæster, som skulle have et foredrag om, hvad slet personen Sirius var, så var der kun en, der havde sit foredrag klar. Det vil sige, at jeg havde allerede holdt foredrag, når jeg kom hjem. Og det havde jeg også gjort en lille smule, mens jeg var ved Jægerkorpset ved familie, så ringede den, lo altså, den lokale forsamlingshus hjemmefra og sagde, kan du ikke holde et foredrag? Så jeg var vant til at holde mm. Og kunne se, at det kunne jeg da godt tjene lidt med. Så det vil sige, at jeg havde allerede et foredrag som jeg, jeg kunne leve af. Øh, men eller har, begyndte... har du nemt ved at tale for en forsamling? Er det noget, der er kommet nemt til dig derefter? Nu siger du, du er introvert. Og... Jamen det... Jeg, jeg kan ikke huske tilbage, om jeg har nemt ved det, men, men jeg har altid været meget dedikeret, og, og den måde så jeg har altid, fra jeg kan huske det, det er fra sezant For da man blev udtaget som sezant, så kan jeg huske når det første, da man kom til Sønderborg, så satte de sådan et, et videokamera op, dengang de var så store, mm. og så sagde de, den første lektion i undervis, det er at I skal snakke to minutter om et emne I er passioneret om. Øh, det er op til jer selv ja. øh, og værsgo. Og når vi så har snakket to minutter om det, så talt de antal øer, så man får vise hvor meget man siger øer. Øh. Mm. Og jeg havde ingen. Ja, det var meget godt ja, gået. God. Altså, fordi når jeg snakker om noget jeg er passioneret så kører så den så bare. Så kører den bare. Ja. Ja. Og, og derfra har jeg egentlig synes at ja, du tror, du at du snakket om? Jeg hvad siger du, jagthorn? Ja, jeg har spillet jagthorn. Hvad er jagthorn? Ja, det er ligesom en trompet, bare uden no. ventiler. Ja, der har jeg spillet, siden jeg var 10, okay. og med, altså ja. en gruppe, der hedder Odense og Danmarksmester i Shit. mange år og sådan noget. Ja, ja. Men jeg er stoppet, men, men jeg spillede rigtig, rigtig mange år og ja. undervist i det. Og, så jeg underviste allerede som barn. Ja. Jeg startede som 10 år i sådan en lille bitte forening, godt, og alle, der spiller jagthorn, er over 50. Ja, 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 ja. og så sidder ja. den, og der har jeg spillet i mange år, og så stoppede undervisningen, viser Og så kigger de ned på mig, så, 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 da jeg gik på handelsskole, der, da jeg var 18, 19 og 20 år, der underviste jeg dem, jeg var startet med for mange år siden. Ja, meget sjovt. Øhm, så jeg havde været vant til at undervise. Og, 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 og det er jo ikke noget med at være introvert. Det, mm. det tror mange. Øh, men, men det er jo noget om passion, og give det videre, som man skal. Og det er jo envejs. Mm. Man kan godt sige, at undervisningen skal jo være dialog i dag, og gruppearbejder. Jamen, det synes jeg er noget lort. Mm. Altså, men altså, hvis det er passioneret, så kan alle jo lære. Mm. Altså, ja, ja, altså, hvis, hvis jeg skulle ind på en uddannelse i dag, jeg vil skyde mig selv. Altså med alt det der gruppearbejde. Mm. Jeg kan godt lide at sætte mig, og, og en passioneret lærer mm. fortæller mig, og så er det op til mig at tilegne mig min viden. Ja. Det, jeg ved godt, det, det kan være gammeldags. Men... Nej, men det giver meget god mening, og det er også det der med, at altså, man kan sige, at den her podcast er kun folk, som jeg ved er passionerede, fordi de snakker om, der kommer ind. Ja. Altså jeg skal ikke have en, der kommer ind og så snakker om... Socialisme, men som synes, det er noget fisk. Altså okay. det er du ved, du er eventyr, du ved mega meget om det, du er dybt passioneret om det. Uh, så derfor så det spændende at høre det fra dig. Du ved, okay. og det er, jo, det er jo netop den måde det er det er sjovest at få fra at jeg, husker, jeg gik i folkeskole det også så fedt. For det virkede okay. ikke som om min lærer var det mindste uh, mange af dem var, men, men mange af dem var ikke uh, så passioneret for for fagene, og var okay. der måske bare for at være der. Men det kan jeg også tydeligt huske. Man havde jo lærere, hvor de kunne vi kunne lave hvad som helst. Det var så fedt. Og så er du bare lærer, de kom indenfor, og så var der jo kaos. Og jeg kan tydeligt huske den der forskel. Og det er også det, jeg kan huske, når jeg så underviste som sergeant. Altså, altså, der var masser af dårlige sergeanter. Mm. Der var dem, der var, havde magt, der ikke kunne styre magt, og der var alle dem, som, som bare var elendige. Og jeg, og, og jeg havde det super godt med min meninger min der. Og, så det der med, der. men jeg får den tit som foredragsholder, Du kan ikke være introvert, men, men det er jeg. Ja. Altså, jeg står jo bare på en scene og underholder. Jeg har jo ikke dialogen faktisk, og det glemmer folk tit. Og jeg er også... Jeg er nok mere slidt end andre, når jeg kører hjem. Jeg elsker, når jeg mig ind i min bil ja, og kører hjem af, Så kan du bare og, være i din egen kasse. Ja, så, og... så, så, så lander jeg igen. Ja. Så jeg bruger energi på det. Mm. Øhm, men jeg har hørt mange foredragsholdere og kunstnere og sådan noget er introverte af, af personer, når de er, er nede af scenen. Mm. Det kan jeg godt forstå. Altså jeg, jeg vurderer mig selv som at være en tilvendt øh, ekstrovert. Ja. Øh, fordi at jeg er jo meget introvert for mig selv og det er det, jeg nyder mit eget selskab i høj grad, men men, men når jeg laver sådan nogle undervisningsforløb, så er det altid, altså så er man bare på. Ja, ja. Så jeg er på 100% ja, hele vejen igennem. Men det er jo selvfølgelig heller ikke noget om introvert og ekstrovert at gøre, fordi det, hvor, hvor lader man op? Mm. Gør man det i selskab med andre, eller gør man det for sig selv? Ja. Og jeg lader op ved at være, at, være, at være hjemme, eller skal ja, altså, en også. film, ja, eller ja. sådan noget der. Og, og altså, det kan da godt være fedt at se venner, men altså, skal jeg til en eller anden større fest, så, så, så går jeg jo panik hele ugen op til. Mm. Altså, fordi ja. jeg er ikke god til det. Nej, det, det og det, jeg forstår det også godt. Ja. Det, og også selv med rigtig gode venner. Altså jeg var på en tur med min kammerat Kenny på et tidspunkt, og den, den sidste dag, der snakkede de bare ikke rigtig med hinanden. Og vi fløj sammen tilbage til fra London til København, og sagde ikke et ord på hele flyveren, og sagde ikke et ord, indtil vi kom til Nørreport. Og sådan, Nå, men øh, vi ses. Og så gik der lige en uge eller sådan noget, så havde vi kølet ned igen, fordi vi havde fået nok af hinandens selskab. Ja. Og så var det sådan... Lad os, lad os hænge ud igen. Du, ja. altså, nogle gange, så, så bliver batteriet bare fyldt op. Ja, især hvis man er sammen længe jo, ja. så skal man kunne være stille sammen. Ja, lige præcis. Så... Det er svært at finde, synes jeg. Altså, altså, ja, ja. Det, det, det kan være lidt, ja, men det er også okay. Det er jo vigtigt ja. at kunne lade op. for sig selv og, og, også. Og man, Ja, det er svært at finde, og man finder nok også først for alvor ud af det, når man virkelig er, ja. er sammen længe. Men det må, det, man kan sige, men så med sådan noget som, altså forsvaret, der er man jo, der er du virkelig, altså, der er du sammen med mennesker hele tiden. så sover vel på sovesal med mennesker, du er på udflugt med mennesker, og ja, ja. Altså, altså, det har ikke været en udfordring for dig. Altså som jeg der, der altså, hvis man er hjemme, så kører man jo hjem om aftenen, altså, okay. og der er ikke noget sovesal eller noget, jo. det er bare et arbejde. Mm. Men man er jo væk rigtig meget, så hver gang, ja. og jeg synes ikke, det er så galt, når man er væk, altså når, hvis du tager på øvelse, eller kursus, eller missioner, eller hvad end det er, så, ligesom, så tager du væk for din anden arm. Så er jeg ligeglad med, at vi sover på sovesal eller et telt eller ligger ude i naturen gravet ned, eller hvor vi er. Altså det er bare en del af det jo. Mm. Øhm, men, men, så er du på arbejde. Ja. ja. Og det er heller ikke nødvendigvis, at vi, vi snakker hele tiden. Det, det, det er en helt anden gruppedynamik. Ja. Men når du så kommer hjem og lader op, så er du jo for dig selv igen. Mm. Ja. Øhm, og, og det er også derfor, jeg trives så godt i Special Jeg har aldrig trives godt med en, en rigtig chef-chef. Okay. Jeg, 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 jeg accepterer alle, hvis jeg bare synes, de er dygtige mm. Men hvis jeg ikke synes, de er dygtige, så kan de rende høns Men nu er du øh, din egen chef ja, ja. Altså, det, er jo, <laughs> det er jo et meget godt udgangspunkt ja, ja. Hvad, Hvordan Så det er jo ikke særlig svært at få den første opgave, kan jeg så forstå Med sivs Patrulje foredrag Nej Men hvordan var det så ligesom at gå ind og så få bygget det op Fordi at, som iværksætter, så har vi jo mange gange Så er der mange opgaver her, ikke så mange opgaver der ja. Og så skal det ligesom fyldes ud den er jo svær at vejlede, fordi vi kommer med forskellige udgangspunkter. Jeg var heldig, at jeg havde min foredrag. Øhm, og allerede mens jeg var på gården i 7 og i 8, der krydser jeg første gang som guide. Mm. Hvor jeg kurse min kammerat, havde et firma, jeg overtog senere, hvor vi guidede folk en måned over Indertisen som en rigtig ekspedition. Folk ja. trænede et år og alt mad med og går med det hele. Så, så der var jeg i gang med noget outdoor, hvor jeg tjente nogle penge også øhm, så havde jeg min foredrag, og så havde jeg regnet med, at når Sirius det gik så godt, så ville et foredrag om Jægerkorpset gå lige så godt. Mm. Men det har det aldrig gjort. Folk har slet ikke samme interesse i at høre om Jægerkorpset, som personligt siger. Så er det, der er flere igennem Eller? Men der er ikke ret mange, der holder foredrag om det. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg, mm. det er ikke et, hvis du sidder ude i en ældreforening, en foredragsforening, sådan noget, så, så, så tænker de ikke om at høre om krig og ødelæggelse. Nej. De vil gerne høre sådan lidt om ærerkorpset, ja. Men, men det er jo ikke et foredrag. Mm. Og jeg kan ikke sige hvorfor. Nej. Fordi der er mange, der gerne vil høre om det, sådan, hvis man sidder en til en, ja. men, men, det har aldrig været et foredrag. Og det vil så sige, at jeg startede i 8. Allerede i 9 har jeg min, min, første sådan store ekspedition. Når jeg, snakker, når jeg er ekspeditionsleder, så er jeg, det er jo også ekspeditioner en måned sammen med nogen, men, men, det er noget helt andet, når du leder, og, og, og du er et lederforhold over for dem, du har med og sådan noget der. Men i 2009 får jeg ligesom den første store ekspedition, sammen med min, en markerfar, fra hvor vi kajter. 1900 km skrotter op over den grønlandske indlandsis og tager nord om. Okay. Øhm, men efter 83 dage og 2700 km, der mangler vi cirka 20 dage, og står i et af de mest øde steder i verden. Ja. Der bliver han så syg, no. at få oh, og får blindtarmsbetændelse. Og for at gøre det fint. meget kort, så ender det med, at vi bliver reddet. Ja. Men det var en kæmpe nedtur. Ja. Men når man så ligesom har landet på den, det tager et godt stykke tid, så har det stadigvæk været en vild tur. Og, og ja, for lige, fanden, men mm. altså, det er et større eventyr, end de fleste ja, får hele deres liv. Ja, ja. Altså. Øh, Vildtur og masser af bank og historiske steder. Man, men inden da, der havde jeg faktisk rent tilfældigt mødt en fra Gyllendal. Okay. En redaktør, fordi jeg var omtalt i en bog, der hedder De Danske Tiger omkring kampene i Afghanistan. De første hold musakaler, hvor vi var inde som jæsoldater og støttede dem. Og, og der var jeg til reception på den bog. Og da jeg så står der, så redaktøren på bogen er der, og så tænker jeg, ja, jeg ved, at jeg skal til Grønland. Så jeg går hen til ham, fordi jeg har også hørt rygter om, at han har udgivet en masse grønlandsbøger. Mm. Og så siger jeg, goddag Ole, jeg skal til Grønland. Jeg ved ikke sådan noget med bøger, men nu skal vi afsted. Og så siger han, fedt, tag afsted, og så skriv til mig, når du kommer hjem. Og så øh, gjorde jeg det, og så skrev han tilbage, fint. Jeg skrev desværre, vi blev reddet, og sådan så skrev han bare tilbage. Det er en meget bedre historie. Ja, ja. Ja, okay. Prøv at skrive et kapitel, fordi jeg er ordblind. Er lidt. du ordblind? Ja. Så det jeg, ikke. Nej, jeg er ikke mega overblind. men jeg er ordblind. Øhm, hvem, hvem? Men du skriver jo selv din blogindlæg. Jeg skriver eller? alt. Ja ja, men du okay. kan godt se det hvis du går tilbage. Jeg kan øh, ikke se det nu i hvert fald. Nej, jeg, jeg har læst, der mangler rigeligt meget med på din Okay, men øh, ordmennesker kan godt se det okay. med og mænd og, og tegnsætning. Okay. Jeg jeg er let ordblind. Ja. Det vil sige at jeg kan stave langt de fleste fordi jeg har har trænet og skrevet rigtig meget i 11 år nu. Ja, det må man sige. Ja. men men jeg kan ikke høre lyd. Altså jeg er ordblind på lyd okay. Så hvis du skal lave sådan nogle Det så vil godt med lydtegn Eller sige lyd mm. Det kan jeg ikke Jeg har ikke en okay. Så jeg har altså Men jeg har skrevet og skrevet og skrevet, skrevet. Mm. Men hvis man er en der virkelig kan se Kommafejl og med og mænd Og endelser så, så, så er min blog et helvede og en blog er jo heller ja. Fordi det skal være en Du ved Berlingske Tidende artikel Hvor det hele skal stå det synes på jeg ikke. Det ikke Det er ikke alle der, der synes det Nå okay. <laughs> der, er, der kan du godt få nogle svinere på det Ja okay ja. Ja. Men Der skrev jeg til ham så sagde han bare Fantastisk bog og det vil så sige, at allerede der i min tidlige karriere, så fik jeg skrevet en bog, og jeg havde et nyt foredrag. Ja. Og, og det vil sige, at det er allerede mit, altså det er jo lige over et år, efter jeg tager på den tur, jeg blev selvstændig. Øh, og så kører den, og det er noget nedtrykt over, at den ikke gik, altså jeg kan ikke lige tænke, ting, ikke bliver gennemført. Mm. Så jeg begynder at padle kajak, og undervise for at blive bedre. Det gør jeg der i sommeren, 9, lige efter jeg kom hjem. Mm. Og så er det der en, der kommer og siger til mig, at der er ingen, der har Danmark rundt om vinteren i en kajak. Mm. Og så tænker jeg bare, vinter i Danmark, altså, jeg har aldrig, altså, jeg oplevede en isvinter i 95 til 96, ja, ja, ja. men altså, <laughs> det, er ikke det var noget ikke, problem for det er ikke seriøst <laughs> okay. jo, ja, når det er bare regnvejr. Ja. Så tænkte jeg, jeg har jo næsten ikke padlet noget kajak, ja. så tænkte jeg, det går jeg. På det tidspunkt? Ja, jeg har 300 km. Okay. Ja. Men, men jeg, ja, altså, jeg lærer hurtigt, og det skal man også, man må aldrig sammenligne sig meget, fordi jeg var så fysisk, så lærer man også hurtigere. Mm. Altså, og, og, og når jeg underviser, så, så lærer jeg endnu mere, og det er det, jeg altid har, har lært, når jeg skal formidle ting, så bliver man jo nødt til at kunne, det. Mm. og man bliver også nødt til at ligesom have nogle tanker om, altså jeg kan jo godt genfortælle hvad en anden men det er ikke sådan sikkert, at jeg lærer det, mm. så jeg skal jo genfortælle det på en, to, tre måder, og, og så lærer man en masse. Så tænkte jeg, det gjorde jeg, så startede jeg den 28. december 2009, og hvis der er nogen, der kan huske, så derfra på en lille uge, så udviklede sig til den hårdeste isventer i 23 år. Så det blev den vildeste vinter. Der faldt øh, kort tid efter, havde jeg minus 13. Så faldt der halvanden meter sne i Nordjylland. Der var ingen, der kunne køre. Jeg kunne padle stadigvæk. det var jeg, kun jeg, godt for historien. Ja, ja. Da jeg kom om fra Østjyllands kyst, så var havet i frossen til. Altså, så der var me, mellem to og 5 km is ud for land. Så jeg måtte kravle i land igennem grøde is. Det kunne tage mellem to og tre timer at komme i land. Og to gange kunne jeg slå teltet op ude på havisen. 2,2 okay. øh, km fra land slog jeg teltet op, fordi jeg var over en halv meter is. Så det blev en ekstrem tur. Men det gjorde jo også, at alt, hvad der var af presse, de løb tør for historier. Man kender jo mm. alt. Nu sidder folk fast. Ja. Nu skal der nogen, der skal føde, der skal ændres til militæret. Mm. Hvad nu? Og så begyndte de at høre om, at der var en idiot, der padlede i <laughs> Rundt. Rundt om Danmark. Ja. Ja. Så, ja, så det, ja. var, det var jo uh, tv Hold, ude, og Godmorgen P3, og alle de der ting, der kom. Ja, det var mega godt ja, for dig. Og der eksploderede det jo. Ja, ja, og så var ja. jeg jo ligesom i gang. Og så var jeg jo rundt i samtlige kajakforeninger og fortælle øh, om, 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 eventyr. Og, og, og så er jeg allerede, så begyndte der at køre. Det var så 10, og i 11 pal i Skandinavien rundt, altså Norge, Sverige og kyst. Jeg kan huske, ja. jeg læste artikler om det, der du ja. gjorde det, hvor jeg tænkte, ja. jeg var et billede af dig, hvor du har is i eller sådan et eller andet. Ja. Der er i hvert fald et eller andet sådan et rimelig billede af dig, okay. hvor jeg kan huske, shit man, det er, det er en ordentlig omgang, ja. du har ud i. Og det tog et halvt år, ikke? Ja. Og så tog jeg igen kajakklubberne. Og, og, så derfra og frem, så har jeg lavet en lang række ture. Øh, og der har jeg egentlig, altså, så derfor har jeg kunnet leve af det. Og så har det selvfølgelig ændret sig, fordi jeg har lavet en lang række ture jeg har rejst med, med min datter og sådan noget der, og det er ikke alle ture, der bliver et succesfordrag. Mm. og så kan jeg jo bare se igennem årene, altså noget, jeg tror, der vil være det fedeste for folk at høre, det er de ligeglade med, og noget, jeg tænker, det, det bliver da okay. Men, så det, hvad, jeg har... kunne være et eksempel på? Hvad, hvad, tænker du, folk synes, vil være fedt at høre, og hvad vil folk i virkeligheden helst høre? Hvad, hvad, er folk mest interesseret i? Jeg kan ikke finde, finde det. Fordi nej. jeg kan ikke regne det ud endnu. Nej. Og jeg har alligevel gjort det i mange år. <laughs> ja. og, og, det viser jo bare, at man kan lave alt det, man vil. Man skal mm. lave det, man har lyst til. Ja, selvfølgelig. Jeg, det er klart. jeg sidder og vejer min tur op. Og Tænker, hvad har jeg mest lyst til? Og hvis jeg har tre, jeg har lige så meget lyst til, så spørger jeg rundt i dem, jeg stoler på og siger, hvad for en synes du lyder fedest? Mm. Og så kan jeg vælge ud fra det. Mm. Men jeg går aldrig helt på at, sige, at ved den her 70% og den her 30% og de andre siger det. Nej, ingen, der nej, det er, det, er det, ikke noget. Men for eksempel efter Skandinavien rundt, hvor jeg havde virkelig mange sådan outdoor foredrag. Så, så havde jeg fået en datter i 8. Og jeg er ikke så meget til børn. Skal vi ikke sige det? Øh, mildt sagt. Jeg, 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 vil ikke have barn. Og det er ikke noget fejl, men det hende, jeg var sammen med, at vi heller ikke har børn. Mm. Det var dejligt dengang. Og så kommer hun en dag og siger, at hun har fortrudt. Mm. Oh, så så jeg der. Det var ikke godt. Og så har jeg altid haft sådan en regel, og det har jeg stadigvæk. Hvis jeg spørger en masse, og alle sammen de fortæller mig, at jeg tager fejl, så er de ret. Okay. Altså, jeg kan umuligt have ret over alle andre. Mm. Så jeg spørger sådan et kammerat rundt omkring. Ja, det, og sådan det, lidt. det er en meget god, meget god regel. Så hvis, hvis du ikke synes noget, men alle andre synes det, så, så er det... Så er det mig, der er en idiot. Så Det er en meget demokratisk altså, måde at se på det. Jamen, du, det, ser meget, det meget gang, du ser det jo i gang i gang, hvis man... Man må ikke kalde folk idioter. Men nogle af dem, der er en idiot... Mm. De kan ikke se det altså, på, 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 på den bredere... Nej, og du kan få det at vide tusind gange. Mm. Men hvis alle rundt om mig fortæller det, at jeg laver noget lort, ja. så kan det jo være lige meget, hvad jeg synes. Det er en god selvindsigt. Ja. Det er meget fedt. Ja. Okay, men, så, men du fik jo et barn alligevel. Ja, det, uh... og, og, og det fik jeg jo så. Og ja. så, Jeg havde svært ved at være far, fordi de sidder og leger der mm. med en datter, der er faktisk fuldstændig skidelig glad med sin far. Mm. Øh, det eneste, der tæller det, er mor, og jeg kunne ikke trøste hende, hvis hendes mor var i nærheden. Da hun var en baby? Nej, nej, jeg er et år eller halvanden. Okay, ja. Hvis mor var hjemme, så var jeg Ligegyldig. kun, hvis jeg gad at lege. Ja. Øh, men jeg fandt ud af, at hver gang vi sådan tog afsted, det gjorde vi allerede om et halvt år, ned i babyjoggeren, ude at gå. Mm. Ude at sove og sådan noget der. Så var, de, så, så var vi der afsted. Og der, der fandt jeg sådan ro. Så da hun blev tre et halvt år, og så sagde jeg til moren, hvad med at tage hende med på langtur. lang mm. tur. Det kunne jeg bare gøre. Det var fint. Gik jeg med med Så kom hun alligevel og sagde, hvad, hvad mener du? Ja, ja. Fordi jeg aldrig passer min datter i 24 timer alene. Jeg har aldrig siddet med en. Hvor gammel var hun på det tidspunkt? 3,5. Ja, da vi tog afsted. Okay. Jeg spurgte, hun var 3. Ja. Og så sagde hun, Hvor længe skal du afsted? Ja. et par måneder, tænkte jeg. Ja. Og så havde vi en god snak. Øh, og endte på 45 dage. Fordi jeg ville ja. ud over en måned. Og... og da jeg skulle afsted på det fordrag, ja. der sad jeg nemlig og tænkte, rejse med barn. Ja. 3,5 år. Når jeg kommer hjem, så kommer jeg til at køre rundt med det fordrag. Mm. Fordi, jeg har været i kajakklubberne, de vil da også høre min kanotur. Når jeg kommer hjem, så, så kommer jeg derud i alle børnehaver og SFO og fortæller til forældrene om at rejse. Så jeg tror stadig 45 dage. Øhm, ja, masse folk, der var imod det selvfølgelig, fordi... De, Men det er sgu da mega fedt. Hvad, altså, hvordan havde hun det med det? Altså, jamen, var, øh, hun var helt tryg, øh, ja, ja. fordi moren også var tryg. det øh, ja, ikke også det, det handler om. Altså, hun, hun kan vel være... i hun så, vidste at hun ikke, hvad hun skulle ud i, jo. Nej, det nej. nej. Det. Altså, Men jeg havde jo forberedt hende, og gjort alt op og sænkt, hvis hun bliver syg med medicin og nødsender og alt muligt andet. Og så drog vi ud fuldstændig i ødemarken, 45 ja. dages mad, alt muligt andet i det nordlige oh. Finland. Nordlige Finland, ja. ja og padlede nord på okay. den vej. Ja. Og så, ja, dum som jeg er, så padlede vi ned ad en flod og ud i en sø, og så for at gøre det rigtig spændende, skulle vi ind i øde områder, så bare ja. jeg modstrøms ja. og op over bjergene for at kunne padle ud til Norge. så, så <laughs> igen, lidt for dumt, men, men hårdt og, alt ja. men det blev en fantastisk tur, okay. fordi vi var bare os to, ja. og vi fik et samvær og et nærvær, som vi så har gentaget på andre ture, da hun var 6,5 og 9,5. Mm. Men den tur var jeg overbevist om. Altså igen, nu har jeg regnet nu ud, og jeg var eventyr, og jeg kunne bare regne ud, jeg kommer hjem. Ingen, der gider høre om dig. Masser af interview i fjernsynet, og øh, TV2 Fri, og alt muligt andet. Masser af sådan presse på den. Næsten ingen bestillinger og så gik der sådan nogle, nogle, år, men så begyndte de sådan stille og roligt. Og der, hvor jeg primært har fortalt om den, det er selvfølgelig sådan fordagsforeninger. men det er også ældre klubber. Og det, der er gået op for mig, det er min egen tolkning. jeg tror faktisk, at, at min store fejl der, det var, at jeg troede at forældre gerne ville høre om, hvad man kunne. Men når jeg tænker mig om, hvem gider at sidde og høre på noget, du ikke selv har gjort? Ja, altså, det er jo dårligt det er meget ekstremt, kan man sige. Ja, men det er også en dårlig samvittighed. Mm. Jeg kommer og fortæller om, hvor fantastisk det er at rejse med mit barn, og de andre, de sådan, okay, vi er gået parcelhus og arbejder i det, og så, det gider de jo ikke om. Mm. Så der har jeg ikke regnet den ud. Men det så blev en, en signaturtur igennem årene alligevel, fordi jeg er også kendt rundt omkring for at rejse med min datter. Mm. Så det, over lang tid, den blev godt, men som foredrag, der var det bare sådan, kan jeg slet ikke regne noget ud mere? Øhm, Men det har også været fedt altså, at lære hende ved at kende på den måde ja. Fordi at, det lyder lidt som om I Måske at du ikke har været så knyttet til hende Til at starte med Ja det, som, det er meget normalt har jeg fundet ja. Nu når jeg tør at sige det højt Så kommer der jo flere og flere mænd og siger til mig ja, Jeg havde sgu heller ikke noget med min datter Indtil hun var 2-3 år eller ja. barn ja. Fordi det er jo det at moderkontakten er Det er klart ja, Og det er dem der kan tryste og Men når man kommer op og ligesom får noget Der er kun er vores mm. Og fra den tur af, der var jeg ikke sammen med moren mere. Så, så det, det er ligesom vores signatur. Jeg har min datter hver anden weekend og, og i ferie og sådan noget, så jeg er jo ikke no noget eksemplarisk far, fordi jeg slipper for alt det, det normale. Mm. Så jeg, jeg sørger bare for at tage på tur og lave alt muligt sjovt med mm. øh, Fordi jeg, hvis jeg laver noget, jeg synes, der er sjovt, så er det fedt. Så vi tager på ture og museumsbesøg og sidder og tegner og alt muligt andet. Men det må også være til gengæld en inspiration for, lad os sige, mere ikke eventyr, øh, altså mere almindelige mennesker. De mikroeventyr, du tager på ja, ja. med din datter. men det er op, også blogger, det, der er, op, der op. er hele mit, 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 hvad skal man sige, statement i alt det, jeg går og laver ja. om outdoor. Ja. At, at, jeg er ikke for at sende folk på ekstremtur. ture, mm. Fordi det er bare det, altså, hvem gider at tage til foredrag og høre om en, der har lavet 10 småture? Mm. Eller, eller høre om en, der har været 8 uger i Alaska, som jeg plejer at sige også. Men hvis der kommer en og siger, at han har rejst Alaska på tværs i Ødemarken og vandret 60 dage og padlet 12 dage uden kontakt med nogen næsten. Altså, okay, det er spændende. Så kommer det. Og så er det, jeg kan formidle budskabet om, at outdoor-liv er ikke kun ekstremt. Det er også, som jeg plejer at sige, og som der står her på min arm, mm. Eventyr starter din baghave. Ja. Og det er det, jeg laver med mikroeventyr, som jeg kalder det, hvor vi bare rejser ud og har en overnatning eller noget. Lige i baghaven og undersøger historiske ting og sådan noget der. Og det er det, jeg egentlig vil, når folk har været ude og høre de der ekstremturer. Så er det, jeg kan sende et andet budskab om. At du behøver ikke at sidde og vente fem år, før du kan komme på en lang tur. Brug nu bare den natur, vi har. Se det smukke i dagligdagen. Og, mm. og den kan jeg ikke få lov til at formidle, hvis jeg ikke har noget, noget pondus at formidle den ud fra. Det giver mening. Det giver mening, og du, man kan sige, som inspiratør, så det er det jo ikke, fordi... Altså, det giver jo god mening, at du ikke skal inspirere folk til at, at køre hundeslæde tværs over øh, Grønland, fordi at det, det skal man jo ikke som almindelig menneske, men Nej. det giver super god mening, at, at, at det ligesom er det, der tiltrækker. Det, det er madingen, du får folk på krogen, og ja. så kan du få folk ud baghjemme øh, via ja. det. Og så er vi jo tilbage til de der, der hedder de 10.000 timer, for at blive god til noget. Mm. Jeg har jo en anden leveregel, der hedder kun en ny ting ad gangen, når man laver ting. Så hvis jeg tager på tur så får jeg en færdighed, og så på den næste tur kan jeg få en ny færdighed, og selvfølgelig bruge dem, jeg har lært. Og for jeg er det stadie i dag, som du siger med anden tool til -to tool jeg var på her i foråret i 19, hvor vi kørte 2.000 km med hundeslæde, skulle have fløjet alle depoter ud, og, og, og brugt flere millioner på det. Øhm, det kan jeg jo kun, fordi jeg har lavet det i så mange år. Fra Excel-agt til at vide, hvordan man får tilladelse til fly, til at kunne skaffe kapital og alt Jamen, det kan du ikke starte med jo. Og det er det, jeg oplever, ikke desværre, men jeg oplever mange, som vil starte på et eller andet vildt. Hvor jeg siger, hey, bak lige tilbage, og, og, og så kom i gang. Fordi hvis man drømmer om en eller anden lang tur, og det er jo det klisen igen jo. Altså, mm. jeg tror, at alle har mødt en familie, der skulle på kanotur, og så tænker de, nu tager de til Sverige i 14 dage og padler kano, og når de kommer hjem, så er de uvenner for livet. Fordi pludselig er der myg, og de skal sove ude for første gang, og de skal lave noget mad, og de ved ikke, hvor meget mad, så de har fået mm -hmm. for lidt mad med. Altså, jeg, jeg hører mange af de her historier ja. i forskellige afskydninger hvor folk har fået en forfærdelig oplevelse. Og det er jo fordi, du lige glemmer at bakke tilbage og sige, okay, om to år, der kunne jeg godt tænke mig, at vi sejlede en tur, kiggede en tur, padlede en tur, hvad endda? Mm. Nu laver vi lige en tidslinje hen til to år. Ja. Hvor mange gange har vi sovet udenfor? Ja. 10 gange. Okay, vi skal måske lige lave otte overnatninger i næste år, ja. hvor vi er ude, prøver at sove, og vi har sovet en så gang. skal også prøve at sove to nætter i træk, for ja, eksempel, ja, ja. I stedet for og så putter ja. man mad på, mm. og så prøver man at sige, okay, alt det vi har med, kan vi bære det. Ja. Så prøver vi at bære det næste gang, og så, og så bygger man mere og mere på, og, og, og det er også tit nogen der skriver til mig. Hey, har du ikke en pakkelist? Mm. Og, og, Men den er jo individuel fra person jamen, til person. Jeg siger, altså, det, det er det ikke når jeg prøver at sige til folk, jeg giver dig ikke en paklist, fordi du skal vide hvorfor du har det med. Det er jo ikke noget, jeg laver en pakkeliste og du så har øh, snørb, ekstra snørbånd med, og du har øh, en solcell med, hvis du, ikke, hvis du ikke har brug for det. Mm. Eller hvis du ikke har tænkt over, for, at du har brug for det. Og det er netop det, når man tager på småture, så begynder man begynde at lave en pakkeliste og så siger, nu har jeg altså haft øh, den her store grude med på samtlige ture, mm. og vi har ikke brugt den. Væk med den. Øh, og så lærer hvad man skal have med. men ja, der synes jeg også, din video for eksempel med ligunderlag. Du har lavet en video med... Hvad for nogle underlag der passer til hvad. Der synes jeg, den er jo suveræn, fordi at det, er jo ikke, altså det er jo ikke en grej liste. Det er mere, den her fungerer godt til det her, den fungerer godt til det her. Ja, ja. Og øh, altså, det, på den måde synes jeg, det er, en, det er en rigtig god ting at formidle ud, og som ja. jeg ikke synes, der er så meget af. Og det er også det, jeg den. prøver at gå væk fra. Selvfølgelig laver jeg også anmeldelser af, at nu har jeg prøvet det her ene underlag, men det gør jeg mindre og mindre. Okay. Jeg bliver mere og mere, ligesom du siger med underlag, og siger, du skal tænke over, hvis du vil på letvæksttur, jamen, så skal det være letvækstunderlag. Hvis du skal på vinter, så er det godt at have et skum under med det andet. Og sådan sige generelle vendinger, fordi ting ændrer sig. Mm. Og der er også mange, der, der spørger mig, hvad for en jakke skal jeg vælge? Jeg, skal, jeg har ingen idé. Nej. Fordi jeg, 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 jeg er jo privilegeret på mange måder. Jeg tester udstyr for folk også. Mm. Det vil sige, at jeg får nogle gange high class udstyr. Så, så, jamen så har jeg en god jakke. Jeg har en jakke, jeg, jeg, jeg næsten tager på hver gang jeg Den er fra 2012. Jeg har jo ikke prøvet alle de fede jakker, der er kommet. Så hvordan skal, jeg, kan ikke, jeg kan ikke anbefale det lige nøjagtigt, den jakke, der er den bedste For jeg står ikke ude i butikkerne og ser det. Men jeg kan godt lave en, en video om, og så sige, prøv at noget, der er vigtigt, det er, at ærmerne er så lange, at når du bevæger dig, det ikke kravler op. At hætten kan lukkes til, når du drejer hovedet, at du ikke kigger ind i siden. Den skal være så lang, du kan få den ned over røven, så du ikke får kolde baller. Fordi det skal ikke se fint ud. Den skal ikke være så slem, du ikke kan have et par handsker, og den ikke går ned over numsen. Fordi du kan altid tage den op, og den trækker den ned om numsen, når der er meget vind, og på den måde ligesom få... Det kan jeg formidle i min video. Og, det, og det, det kommer du også med nogle gode eksempler ja. på. Og det, det, er er det er det, jeg synes. gør mere og mere. Ja. Fordi den der en-til-en-test, den er jeg ikke så interesseret i. Mm. Også hvis jeg bliver tilbudt så har jeg sådan en... Man lærer jo. Jeg elsker standardsvar. Så jeg har sådan nogle standardsvarer på min mail, så hvis nogen spørger, om jeg vil teste, det vil jeg gerne. Jeg har nogle følgende betingelser. Det skal være til eje, det vil sige... Og det er ikke, fordi jeg skal have det det er fordi, at hvis de vil have det igen, så er de ikke særlig interesserede. Så vil de bare have, at man lige kigger på det, skriver en anmeldelse. Jeg vil, skal teste minimum et halvt år, eller minimum på en lang tur. Det kan godt være, hvis jeg, det behøver ikke være et halvt år, hvis jeg tager på en ekspedition og bruger den her eller anden måned. Så kan jeg godt skrive en anmeldelse. Ja. Men jeg har ligesom sådan nogle krav, og, og, det er der ikke ret mange, der kan vente på. Fordi de har lige fået modellen, og så skal den helst stå i bladet om, om, om en måned eller 14 dage. Ja, ja, ja. Så, så det, det er ligesom, det jeg skal skulle stå inden for, det det, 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 det skal jeg have testet ordentligt. Og ellers er så gider jeg ikke. Det er meget grundigt. Jeg, altså, til at starte med, så var eventyrmænd sådan lidt uh, friluftsvideoer. Ja, uh, helt til at med. Mm. Og, um, og, så havde jeg jo ringet rundt. Altså, jeg havde jo uh, måske 50 abonnenter eller sådan noget, der jeg startede ud. Uh, sådan der, og ringe rundt til folk og tænkte, at vi har en stor værdi, fordi at der mm. er en kanal. Og bum, og bum og sådan noget. Så jeg fik fat i, um, fik fat i nogle forskellige virksomheder. Men blandt andet Oasis Outdoor, uh, som har... Uh, EasyCamp. Det gav mig en masse udstyr, jeg kunne gå ud og teste men det var altså bare, det var, det var sgu tre overnatninger eller sådan noget, ja. hvor jeg ligesom, det var nok for mig tror jeg til at vurdere det, men jeg kan godt se, at der skal jo noget mere til for at se, om det holder, som det skal holde. Ja. Øh, for den rygsæk, som jeg bruger, Æh, mest i øjeblikket, er faktisk en EasyCamp øh, taske. Ja. Og øh, altså, den holder sindssygt godt, men øh, en af deres soveposer, den er altså, det var noget værd at og det vidste jeg ikke på det Nej. tidspunkt. Så det er sådan, jeg kan godt se, hvad du mener med, at der skal sgu noget mere tid til at gøre det, og det tror jeg, de færreste gør. I, ja, ja. I sådan men, men det er jo ligesom, det, det gør de ikke i bladet og sådan noget. Der tester du den på en tur, eller går med den i 14 dage, og så tester. Ja. Øh, og det er jo fint nok, fordi med det, men, men lige nok i mit brand kan ikke altså holde til det, og det mm. skal det heller ikke fordi, jeg, jeg skulle og teste. Og det gør jeg jo bare, at jeg ikke kan teste alt. Og så, må jeg, altså, så kan jeg jo mere sige grundkernen til at vælge. Altså for eksempel havde vi lige altså klattermysen, som er noget af det dyreste. Hvad for noget? Klattermysen, svensk mærke, okay. som er high-tech, tungt tøj. Okay. Der, og jeg har, gået, jeg har haft et par bukser, jeg har gået på 5-6 ekspeditioner, over 4.000 km på, på ski. Ja. De, de er færdige nu. Ja. Der fik vi, der, altså, jeg, deres jakke det samme. Det, jeg har elsket det. Og så får vi deres nye topmodeller. Vi snakker jagt til 8.000 og bukser til 6.000. Og så kommer vi til Grønland. Og under minus 25, så har de sat sådan noget fint kævler på. Ja. Og da det bliver under minus 25, så bliver det hårdt. Og når det så får et slag, så flækker det. Nå. Så allerede efter 14 dage, begynder vores bukser at flække og sådan noget der. What? Ja, det er det high-tech-mærkerne. Ja, okay. Hvor man bare sådan, okay. Det var vi da heldige, at vi havde tænkt os om at have et reservesæt med. Ja, på bukker. Men, altså, det, det har jeg jo aldrig oplevet. Hvis jeg havde taget en test og en normal skiferie Ja, eller hvis du bare var taget ud i Rudeskov og gået en tur med den. Ja, og den sidder jo lige så godt som den gamle model. Mm. Fantastisk jakke, men lige nøjagtigt det nye stof, der var sat på. Det må de da også være sæt? Altså, at, at nej, nej, der kan nej, ud nej og... det oplever jeg ikke. Nå, det synes du ikke? Nej, <laughs> nej, den er taget ud af produktion. Ja, ja, okay. Jeg har testet rigtig mange år for forskellige mærker. Ja. Jeg har aldrig nogensinde set, at mine tilbagemeldinger er blevet taget til... Altså, jeg skriver jo kun positivt tilbage, men hvis der er noget, der er virkelig lort, det får jeg næsten aldrig fingrene okay. i, fordi jeg vælger selv. Okay. Øh, men hvis jeg har skrevet noget tilbage med, at det her, det er ikke sådan sådan, det er jo sat i produktion. Det vil mm. sige, at de skal hen og ændre det. Ja, okay. de, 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 har ikke oplevet nogen, der er interesseret i det. Så de skal have fat i det, før de starter produktionen på det, for at teste. det. gør de ikke. Nej, det er jo, det er jo en Nej, nej. Det har de deres ja. egen. Så hvis, okay. der, hvis der er noget, man. Sådan, men jeg gider jo ikke at skrive dårlige anmeldelser. Og det skriver jeg også i mm. det der skrive der. Jeg, siger, jeg vil ikke garantere en anmeldelse. Det kan jeg godt. Mm. Men hvis jeg vel ikke kan lide det, så, så, så der er der ingen grund til at skrive om det. Jo. Mm. Men, men det, det er meget sjældent. Fordi jeg, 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 jeg sidder jo og siger, hvis jeg skal have noget, så skal jeg bruge det til det. Så jamen, den der ser godt ud. Så jeg vælger jo også ofte mm. det, der er godt. Ja. Så det er meget sjældent, at jeg har noget, fordi jeg selv er i Norge jo. Mm det kan jeg godt se. Men, men, men det, er ikke, det er ikke en del af dit job, at ikke at være produkttester for, øh, for, for, virksomhederne? De har deres egen. Okay. Og uanset hvor meget jeg laver, så, så er det jo produkter, der er ude, og så er, det, så er løbet kørt. Så ser du, mm. at, at jeg har prøvet forskellige ting. Jeg har også haft et telt en gang, hvor stikkerne sådan eksploderede, okay. fordi det var spændt forkert. Jamen, det udgår så bare, kan mm. du så se, når man så begynder at sable det. Mm. Altså, ja, okay. Hvad, har du et mærke, der er dit favoritmærke? Nej. Jeg har ikke, fordi alle sammen, altså nu sagde jeg lige at klattermøsen, det er noget af det bedste til ja. øh, ekstrem vinter, men deres tøj er ekstremt tungt, okay. og det vil sige, at til alt andet, der er det bare for tungt. Mm. Øh, Fjellreven har jeg arbejdet med i mange år, er jeg rigtig, rigtig glad for, men de, de bliver også mere og mere mode. Så, ja, i højere grad ja, her på det seneste. Ja, helt vildt. Ja. Så, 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 så jeg synes, de kan dække nogen behov. Og sådan kommer det hele vejen rundt af klima, har jeg arbejdet med i mange år, som er uldundertøj. Mm. De er vanvittigt gode til ekspeditionsbrug, altså øh, til tunge undertøj. Men der er deres Uld, det, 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 det bliver også lidt hurtigt i forhold til, altså det gør det alle mærker af det, men det er bedst til, til tunge vinter, ikke? Øh, Nordisk, som jeg arbejder med, laver nogle fantastiske letvækstelte til vandring eller cykling, men hvis man skulle ud og have et, der er sådan rigtig, så er der nogle af de andre mærker, der laver noget. Så det er hele tiden, hvad skal man lave? Og, og der er jeg jo nok mere ekstrem, fordi når jeg laver en tur, så. Altså, hvis du er afsted i to eller tre måneder med noget, det bliver altså slidt. Mm. Så det er jo ikke. Folk, de tror, at jeg har et kæmpe. Jeg har et stort lager med udstyr, men meget af mit udstyr er også færdigt, ja. som jeg ikke kan tage på en ekstrem ekspedition. Jeg kan godt bruge det på småture, men jeg tør ikke at tage det med på en ekstrem ekspedition, fordi det er slidt. Mm. Så jeg slider meget af det op, jo. Og det gør man jo. Ja. Altså, det giver jo mening. Ja, ja så på den måde, så, så er der jo mærker til forskellige ting, og til forskellige brug jo. Og og det er det, som man skal vende sig til, når man er ny i og Man skal ligesom vælge, hvor er det, jeg skal lægge mest fokus til i starten. Skal jeg vandre? Jamen, så er der jo forskel på, om du vandrer, som, som jeg bedst kan lide at vandre. Uden for sti, uden for civilisation, hvor du skal have, hvis for eksempel Alaska, hvis tager den, Jamen, så skal du have mad med, så skal du have våben med, så skal du have medicin med. Altså, så, så går du jo med mange kilo. Jamen, så skal du have en, en stærkere rygsæk. Men langt de fleste mennesker vil jo aldrig komme til at gå meget mere end en, en lille uge, uden de kan få mad. Altså, mm. i dag, når du går i fjeld i Norge, så er der små fjellstationer, så, så mange vil gå med to-tre dages mad, måske fem. Jamen, så, så skal du jo maks altså, have 15 kilo med, eller sådan noget. Altså, så skal du ikke have en stor, tung rygsæk, så skal den jo maks veje to kilo. Mm. Og derfor, når man skal give råd, så, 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 så skal man vide, hvad man skal. Og så, hvis man bliver rigtig glad for friluftsliv, så kan det godt være, at man bliver nødt til at have to rikshæk, og fire soveposer, og alt muligt andet, hvis man skal dække det hele. Ja, mm, yeah. og det er jo også et spørgsmål om at finde sit budget til at starte med. Ja, ja, sin lyster jo. Så, yeah, der er langt de fleste, der skal ud i et eller andet. Nogle, der bare skal prøve det af, og så kører man en Osprey-task til 4.000 kroner, ja. for lige at prøve det i en weekend, men det er jo ikke nødvendigvis... Nej, nej, og, og som jeg siger, man skal aldrig starte med det dyre. Mm. Man skal først finde ud af, om det er noget. Hvis man tænker, at man er ude og vandre, så gå i det tøj, man har. Mm. Øh, og prøv det af. Der er ingen grund til at starte med at, at bruge mange penge. Mm. Fordi ved at gå først, så finder man også sådan lidt ud af, skal jeg have stå sko eller støvler, og okay, hvor langt vil jeg egentlig gå? Og så, så, så kan man begynde at opgradere. Mm. Øh, og i stedet der også er godt at starte, det er jo, altså, brugt militærudstyr og alt muligt andet. Så kan man få en billig jakke, en billig buks, og et Købe, altså, købe en gammel sovepose. Der, ja. der, der er ingen grund til at starte op i et andet. Og når man så ligesom har fundet ud af, okay, det her det er lige mig, jamen så går man jo over og køber måske en Yeti-sovepose, som koster en, en 3-3,5 som ikke fylder ret meget. Og altså, så kommer man fra den der store sovepose ned til sådan en lille en, ja. og altså, så får man glæden ved det jo. Øh, men køb det andet, og ud fra ingenting. Det er jo ja. Hvad, Har du været spider, da du var, da du var lille eller yngre? Ja nej. Ja, nej. Jeg var kort spider, mens jeg var det i min lille års tid. men min mor og hendes mand var spiderlæder. Uh. Så når jeg var der hver anden weekend, når de så havde spiderlejre, så var jeg med, mm. fordi der havde de mig. Okay. Så jeg var med på sådan flere spiderlejre og vandretur i Lapland og sådan noget der, fordi jeg ligesom... Hvor gammel var du der? Der har jeg været de der 10-14. Okay, okay. okay ja, fordi det er, jeg tror det er det der har fået mig ind i friluftslivet. Det er hvis ikke jeg havde været spejder, så tror jeg sgu ikke jeg var Nej. kommet ind i det. Nej. Æ, fordi det, jeg det ved jeg ikke, jeg synes det er en meget god måde at. Det tror jeg også, det er en rigtig god som, måde som barn. Og Spideren er også blomstret op igen, ja. fordi der var en årrække, hvor spejder det var bare bløver og sidde og nogle sten og, ja. og lave noget andet. <laughs> Æ, men, men det er som om at det, det er blomstret op igen og jeg synes også jeg ser en positiv tilgang til at man, man kan holde på de lidt ældre mm. ved at lave noget løb eller noget andet hvor at jeg synes for, for 8-10 år siden, så var det sådan, at når, folk blev 15-16 år, så var det bare slut. Ja. Hvis du ikke ville være leder, så var det slut. Ja. Og i dag det er, er der grupper. Ja, det er det. Ja. Så spejder er godt, men det er også godt at opvokse på landet og andre, og gå på jagt og mm. gå ud. Og det er jo aldrig for sent at starte. Jeg, jeg oplever utrolig mange, der skriver til mig, både i 40'erne og 50'erne, som, som, som ligesom skal lave nogle livsændringer og, og kommer i gang. Mm. Og noget, jeg tror, der også sætter rigtig meget i gang i den, altså nu har vi forskellige bølger for, 10 år siden havde vi bølgen med havkajak. Ja. det var helt sindssygt. Okay. Altså der der jeg ligesom, jeg ramte ind i bølgen. Jeg var lige lidt før. Er ligesom... Hvad er hvad det for en øh, bølge. Jeg kan ikke rigtig... det, det, det var eksplosiv tilgang af folk i kajakklubber. Okay. Det blev altså antallet af kajakbutikker skød helt vildt op der i 10, 11, 12, 13. Okay. næsten alle i et sommerhus købte en kajak til her eller, eller andet liggende. Altså det, det var helt vildt. Okay. og noget jeg oplever nu, der der er måske to ting. med til at inspirere, inspirere. ja, det var jeg nok der. Noget, noget, der kommer mere og mere nu, det, det, er cykeltur og bikepacking, som er det samme. Jo. Det er bare, hvor meget man er med. Hvad slags cykel hvor man kører hen. Det, det, det synes jeg er opværkser. Og så det her langdistancevandring. Øh, langdistance vandring. Øh, vandring, hvor du går i naturen, men du går på, på mærket ruter med en app, hvor du kan se, jamen, jeg kan få vand der og der, der er handling, jeg kan handle om to-tre dage, og der er de her amerikanske ruter, der er, du kan også godt tage Camino og alt andet der med, hvor du går med en forholdsvis let oppakning, vandrer lidt uden for komforten, uden nogle flotte områder, men alt er mærket, alt er, altså, er sikkert på en eller anden måde. Selvfølgelig er der dyr, vilde dyr, og der er floder og alt muligt andet, men det er sådan pakket lidt ind. Det, det ser jeg også blive mere og mere populært. Jeg ser mange øh, opslag omkring netop det med mikroeventyr. Altså ja. det der med at, at øh, bare lige tage ud i, i weekenden, eller mødes med nogle andre fra en friluftslivsgruppe på ja. Facebook, og så, så connecte med folk på den Det måde. er helt stort også. Altså, det der shelterliv. Ja, shelterliv. Det er en ageræde, Ja, der har sat gang i det. Er det det? Ja. Okay. Altså, øh, altså 6-7 år siden, der, der grinede jeg folk, når de sådan spurgte mig, om, om de skulle booke shelter, og så sagde ja. jeg, booke shelter. Ja, bare tage det ud. <laughs> jeg havde mødt én gang, hvor ja. der var nogen. I dag. Er det fuldstændig alt, det alt er buget, ja, ja, Vi har altid telt med nu, hvis ja. vi kommer og går ind til nogle af de shelter, der ikke kan buges. Ja. Altså det, det er eksploderet helt vildt. Ja. Men det er jo også nemt igen, hvis vi snakker om at man skal starte. Altså du, du kan jo starte med en madras og en, en dyne og tage det ud og prøve ja. at sove. Og så tage madpakken med, og man kan tage ud, og, og, og det er der jo også mange, der gør. Æ, to rammer øl, og store bøf, Ufældig. og, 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 og karmersjukkerne. Det er jo blevet den nye mandehule, tror jeg. Mm. Altså... Nu kan de ikke sidde hjemme i kælderen, nu sidder det jo i helteret. Så det er også blevet... Men det er Nager der har været med til at køre det? Det, det er min tolkning af ja. det. Fordi det er jo, altså, jeg synes virkelig, at friluftslivet har været boomende her de sidste 3-4 år. Jamen det, der, noget, der, der, der har vi jo er mange den, ting. Absolut. Vi har nakkered, vi har Alene i Vildmarken, ja. som også har sat i gang. Ind. Og jeg har jo også, ikke at der er blevet til noget af det, efter øh, korpsdag, hvad jeg har været inde til af mærkelige øh, pits til friluftudsendelser. De tør ikke udsendelser, men der er snak om det hele tiden. Der er bare en, ikke man nakker der er bare en tendens, jeg er ked af med alt det, der er i Det hele handler om overlevelse. Mm. Og der er også kommet øen på det, jeg, uden jeg har set noget, så altså jeg kan ikke udtale mig om det, jeg har kun set mm. traileren. Alt handler om, at man er ude i naturen, og naturen er en modstander, og noget man skal, altså, jeg savner, ligesom nakker Er at du er ude i naturen, altså, jeg, jeg, har, for eksempel, hvis du skulle på ekspedition, så er der mange, der siger, så er du ude at overleve. Nej, Overlevelse, det er det stadie, når det går galt, og du ikke har forberedt dig du har mistet alle dit udstyr. Der starter overlevelsen. Man tager jo ikke på tur for at overleve. Man tager på tur. Det kan godt være primitivt. Det kan være hårdt. Det kan være vådt. Men hvis du har planlagt det så tørrer du om aftenen ind i dit telt. Du har også mad nok at spise, fordi der har du jo regnet frem. Så, så forældreforlivet kan være hårdt strapacerende, men det ikke er ikke overlevelse. Mm. Og der, der har TV en, en tendens til, at det, det meget hurtigt bliver overlevelse. Og og det er jo også det, Alene i Vildmarken handler om. Det er jo det psykologiske, ja. det er jo ikke øh, færdigheder. Nej, og det, det er det bestemt heller. Jeg har set hele øh, serien med øen der. Ja, Den, okay, okay. Altså, det, det er ikke... Øh, det er interessant fra et psykologisk perspektiv, og det ja, er meget spændende, men, men det er jo ikke... Det er, jeg, jeg, jeg synes, der er meget amatør i, i tv. Lige nøjagtigt, altså, det, det er det andet ord for det. Og, og der har vi fuldstændig det samme. Og der er det jo spændende, altså ja. jeg, jeg kan bedre lide de sidste tre afsnit af øh, Alene i Vildmarken end jeg kan lide de første. Ja, sex, ja, fordi altså. der er de dem, der har der er det de styr gode, der er på det. Tilbage. Ja. Altså der er det dem, der... Jeg, jeg, jeg har ikke brug for at se en, som der får en fiskekrog i fingeren, fordi at man lige et eller andet ja. ikke kigger så for eller sådan noget. Jeg vil, jeg vil se eksperterne gøre det. Men der har vi helt anden kultur, der kan du tage alt jo. Vi har ja. x faktor ja, der også handler ja, men, om... Det, Øh, og det, du og har, alle de der programmer. Ja, det handler jo om, det, og, og, og det kan jeg jo også, altså, de pits, jeg har været til, det er sådan, der skal jeg ligesom forklare, at det er jo ikke fil mm. Altså, det, det er noget andet jo. Og det er det, jeg godt kan lide ved nakkeriet, for det er to mænd, der hygger sig, ja. som har noget ekspertise på hver deres område, som så udfordrer hinanden. Ja. Ser du nogle af de YouTube-kanaler, der er sådan noget Joe Robinet og sådan nogle folk? Nej, jeg er ikke ret god til det. Nej. Jeg, har dem, jeg har dem liggende som sådan en, du ved godt, kig en gang imellem. Ja, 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 men... Ja, ja. men jeg må indrømme, at jeg er meget dårlig til det. Jeg er ikke dårlig til engelsk. Jeg kan nemt forstå det. Men jeg er dårlig til at sætte mig og se udlandsk. Okay. Øhm, og der ligger jo masser af, især bushcraft er det også bushcraft noget, er jo... Men det eksploderer ja, også. Men, og der er også mange, der går op i det her hjemme, men det er jo mere på hobbyplan. Mm. Fordi rent bushcraft kan du ikke dyrke herhjemme. Nej. Og, og jeg, har, jeg, har, også masser af færdighed i det, for det er noget, vi bliver trænet i jægerkorps og sådan noget der. Men det er jo igen, det er jo noget, du du skal bruge, hvis det går galt. Mm. Det er ikke derfor, jeg er ude. Jeg, er ikke, jeg, altså der, jeg går ikke ud for, at skal ligge under en tab og åbne himmel. Altså, Nej. Mit, mit telt ikke mere end, altså min tab vejer mere end mit telt. Mm. Hvorfor skulle jeg så tage min tab med? Ja, men der er mange, der udfordrer sig selv på den med, med bushcraften, og ja. synes, det er, det er fedt, at det eneste, man så med, det er at uldtæppe, og så, ja, men det, og så er det det. Du ja, ved. men du er også kommet ud en dag jo. Ja, men men jeg vil også ja. meget hellere tage, Jeg har et mit mit igen ligesom dig min ja. telt det fylder også meget mindre end min min ja, ja. Det, Og det, jeg det, har min telefon må... med og når jeg ja. når det blev mørkt og jeg har arbejdet hele dagen så ser jeg da en film ja. eller et afsnit. <laughs> altså jeg er ikke tage. Altså der sådan er jeg. Ja. Men det er jo det man også skal huske i min verden der er ikke noget der er rigtigt eller forkert. Mm. Øh, hverken i det ene eller andet. Og det kan godt være at jeg sidder og rækker ned på X factor men jeg, jeg kan godt lide det der med jeg. Jeg kan sige min mening, mm. men jeg vil aldrig dømme folk. Hvis nogen får noget ud af at tage ud og lege buskraft en dag, fantastisk, fordi så er de kommet væk ud i naturen. Mm. Er der nogen, der får mere ud af at være fysisk, og ligesom se, hvor langt de kan cykle på en dag. Øh, men jeg kommer aldrig til selv, for eksempel, at, at køre nogle af de der bikepacking-ture, sådan nogle store ruter i USA, hvor det gælder om at gøre det hurtigst muligt. Mm. Jamen, jeg, jeg, jeg er ikke, altså, jeg vil da kunne stoppe og tage et billede, når jeg vil. Altså, ja. jeg, jeg kan godt lide ødemarken. Altså, jo mere øde er, jo, jo bedre har jeg det. Mm. Men bare folk kommer ud, og der bare folk laver eller noget, øh, så er det jo... Jeg har en øh, gammel kammerat, der hedder Rune, som har øh, cyklet fra Helsingør hele vejen op til Nordkarp ja? og tilbage igen. Og han tager dog ikke noget signal, det er meget af vejen. Ja. Og der var nogle gange, hvor han ikke mødte nogen i en hel ja. måned. Så du ved, altså, ja, hvor længe er det siden? Åh, det er nok tre år siden. Ja. Eller sådan noget. Fordi det der med mobilsignal, det ændrer sig. Ja, det ændrer sig. Ja, nu har jeg ikke lige været der, for det der man jeg husker, i 11 dage skal skandinaverne rundt, tænkte jeg også bare nord og over, Så lidt telefoner og helt med. Ja. Men så lige nu i Norge, hele kyststrækningen, fordi de har så mange byer ude ved kysten. Okay. Der var bare master. Hele vejen. En gang jeg <laughs> ikke havde forbindelse. <laughs> okay. øh, altså, det var sådan helt vildt. Øh, og, og det oplever jeg mere og mere rundt omkring, okay. at, at det bliver bygget mere og mere ud. Ja. Men det gør jo ikke, at hvis man tager langt ud i vildmarken. Altså, det, det er en helt anden snak når vi snakker bushcraft, vi snakker ekstremtur, der, der mener jeg altså, i, i den her verden, vi lever i nu, der har vi nogle elektroniske hjælpemidler, det skal man have med jo. Så, så går man en, en, en tur, et eksempel, hvis man tager til Grønland og går for det, der hedder Karnalusua, Gud til Sesimio, det er en mm. 12-dages tur, det er der mange, der vandrer. Der er et sted, du kan blive hentet ud, der er ingen mobiltelefon. Så hvis man bevæger sig ud på sådan noget i dag, så mener jeg, at man skylder at tage en satellittelefon med mm. eller en nødsender. Ja. Fordi det kan godt være, at man nemt kan klare sig, men hvis man kommer galt af sted, så er det ikke kun en selv, der kommer galt af sted. Så skal man reddes. Og hvis man ikke kan ringe ind eller give et signal, så skal redningsmandskabet lede efter en. Og jo længere de leder, jo mere sætter de deres liv på spil. Ja, det er klart. Og derfor har jeg altid en satellittelefon med, når jeg er ude, selvom det er dyrt eller andet. Fordi hvis jeg kom galt af sted en dag og brækker benen, så kan jeg få det mindste at ringe ind og sige, prøv at høre, jeg kommer ikke ud. Jeg er i nød. Mm. Det er dårligt hver dag jeg har faktisk medicin, jeg har smertedækket mig selv, så lad være med at komme. Og for øvrigt, det sidste sted, jeg så, hvor man kunne lande, det var 500 meter nord for mig. Mm. Og så kan jeg lægge på. Og det så er det ikke... en god måde at gøre det på. Så jeg synes, jeg, jeg får den nemlig rigtig meget på de der store ekspeditioner, jeg, jeg, laver, hvor nogen de siger sådan, ah, men i gamle dage, der kørte Knud Rasmussen dem ud, uden signal, uden radio. Så kørte havde de jo heller ikke muligheden, måske. Nej, altså, det og, de, jo... og, så kørte de ud, og så levede de af jagt. Jamen, det kan jeg da ikke få lov til i dag. Mm. Jeg kan da ikke få lov til at komme ind i nationalparken, nak alle dyr, jeg ja. ser i et område, det er det ikke godt for nogen. Nej. Men dengang, hvis du så på det, de skibe, nu tager Knud øh, de fik halvdelen betalt af staten. De havde de, de nyeste skibe. De havde det bedste udstyr. Det var så inuit-ting, altså det vil sige skintøj og sådan noget. Men alt andet inden for opmåling af til, til kort og sådan noget, til lolit og alt andet, det var det nyeste af det nyeste. Mm. Det var det bedste af det bedste. Så i dag, jamen, så er vi bare en anden tidsalder, og vi tager ikke ud for at opdage. men... men men jeg mener bare, at man skal lade være med at tage ud uden en satellittelefon eller uden en nødsender, selvom man, man synes, man kan det hele. Fordi hvis jeg kom galt af sted, og der døde en redning, en der skulle redde mig. Ja, det ville være fuldstændig farligt, ja, ja. forfærdeligt. Fuldstændig. Og så kan det godt være, at man skal redde sig. Så, og så kommer altid, det er ligesom dengang, vi blev reddet på Grønland, og så siger, hvem skal betale for det? Allemå, jamen, der var en forsikring, der dækkede det, selvom redningen blev dyrere end det, men det, var, det var ikke vores skyld. Øh, der var en forsikring, der ligesom dækkede det. Og der også, nu kan jeg huske, nu var der, det er der altid nogen, hvem ja, skal så redde dem? Jamen, du bliver også reddet ud på motorvejen. Altså, hvis, altså, selvfølgelig kan man søge ud, og så tage, har langt de fleste store forsikringer. Altså, hvis du er på Grønland for eksempel, uden for, for byområdet, så skal du have en, en forsikring, der ligesom vil hente dig for at få lov til at være der. Mm. Og det glemmer folk også nogle gange. Ja. Altså, så, selvfølgelig skal man ud. Ja, ja, men det, og det er jo en... Hvad, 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 synes du om, om sådan noget som at bestige Mount Everest? Det har der været meget medien i forhold til... Ja, Plus og øh, Hvis man har lyst, skal man gøre det. Mm. Men jeg er ikke til det. Okay. Jeg, jeg bryder mig ikke om bjergbestigning. Jeg har højdeskræk. Øh, bjergvandring kan det være rigtig flot, når er Nepal og sådan noget. Men, men, jeg har... Den måde, jeg godt kan lide eventyr. Hvis man ser på mit eventyrliv, så alt, hvad jeg kalder ekspeditioner, det foregår i den nordlige ja, halvkugle. jeg også. har været i Nepal og, gå, og jeg får tit, ikke ned i junglen og sådan noget. Mm. Det kan godt være, at jeg skal have en, rejse ned i junglen. Kom kommer aldrig til at lave en ekspedition, fordi når jeg er på ekspedition, så er noget af det, det fedeste, det er følelsen af at være indfødt. Det lyder sådan lidt. Men i den nordlige halvkugle, der har jeg så mange færdigheder i overlevelse, i, i, i alt, øh, der kan foregå omkring mig med naturen. At når jeg er derude, så er jeg ikke måske den bedste, men jeg ligger i hvert fald højt op mm. til at kan klare mig selv. Så går det galt. Jamen, så selvom jeg vil miste mit udstyr, så har jeg en god chance for at, at klare mig igennem og komme ud. Og det er en kæmpe frihedsfølelse. Hvis jeg går op på et stort bjerg, så vil der højst synligt langt de fleste gange stå en, en lille nepaleser ved siden af mig og tænke, let, nu røven, så jeg kan komme ned igen. Ikke? Ja. Altså, der, er, der er jeg der på, ikke på bekostning, men ved hjælp af andre. Mm. Og den følelse, den kan jeg ikke lide. Mm. Så vil jeg hellere træne mig og træne mig op, indtil jeg kunne klare det selv og, så er jeg jo ikke sådan en med Everest. Altså, jeg vil aldrig kunne holde ud og stå i kø, eller, eller gå op. Altså, Nej. Så jeg er ikke til bjergbestigning. Men jeg har stor respekt for det, jeg kender bjergbestigere. Jeg kender Jacob Urt, som var der kom op, selvom han måtte bruge ild de sidste 300 meter. Men det er også en fortælling, at hans ego siger, at han skal gå ned igen, og han mm. vi gør det uden ild. Men der står en nepalese og siger til ham, er du idiot? Ja. Altså, du er 300 meter fra toppen, lad os nu lige gå op. Ja. Altså, du skal bare have ild på. Ja. Og så fik han en på, og så kunne han godt. Og, og, og den der fortælling af, at det var der ens egen stolthed, ikke? Og så er der en nepalæser, der siger, tal, altså, det er lige der. Men det er jo igen, det er sådan, den er ja. jo faktisk også med til at gøre historien endnu bedre. Fordi ja. hvis han bare havde gennemført den, no ja. problem, jamen, så havde det ikke været ligesom, Nej. så havde der ikke været, der ikke været det samme og, element. Og, og, grunden til, at nepaleseren står og siger at det, det er nepaleser, og alle dem der, han brugt, dem har han brugt i 10-15 år, fordi han har været dernede, og brugt dem de samme familie og opbygget et venskab. Så de står op hvis der var en idiot, så går det jo ned igen. Mm. han har sgu gjort det fint der. på min mask. Men det kunne jeg ikke selv. Mm. Og slet ikke det der. Det jeg ikke kan lide, når jeg ser Everest, det er, at overlevelsen begynder at være afhængig af andres godhed eller dumhed. Så når du står i kø, at folk er folk nogle idioter på den sidste stige, så er det ikke sikkert, at du selv kommer ned. Mm. Der vil jeg begynde at være bange. Ja. Så, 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 jeg er ikke til det. Og, og, og det kommer jo også nogle reguleringer. Og, og, og jeg er jo sådan en, jeg hader reguleringer jeg hader, når nogen fortæller mig, hvad jeg ja, skal. Hvad du hvad du ikke måder. ja, men ja. det kommer der jo i hele verden. Ja, det altså, det. du kan jo se, når jeg rejser i Grønland, så kræver det tilladelse og alt andet. Og det vil du også komme med. Altså, jo mere trygt der bliver på nationalparker, jo mere skal du have lov til at være der. Jeg synes, man skal have lov til næsten alt efterhånden. Jeg synes, der er meget få ting, hvor vi bare kan tage ud og, og se. Jeg kunne huske, da jeg skulle til, øh, til Færøerne. Ja. Der, der måtte jeg sgu ikke øh, sætte telt op det ene eller det andet sted. Eller, øh, da jeg skulle til... Uh, ude i uh, Yosemite, der, må, der skulle jeg også have godkendelse fra Park Rangers, så det skulle man have et halvt år i forvejen, ja. og alle mulige forskellige ting, hvor det, sådan, det bliver, du ved, vi er da ikke særlig god almandsret i Danmark, eller nogen almandsret i Danmark. Ja. Der, er sådan, der er mange ting, vi ikke må, synes jeg, ja. desværre. Heldigvis i Danmark kommer der flere og flere skove, hvor man bare kan ja. slå telt op. Ja. Ja. Men, men vi er langt fra det jo, og altså, ja. Bare vores regel med kyststrækning. Mm. på en kyststrækning må du tage ophold og ligge 12 timer under en præsending, men du må ikke slå tæt op. Ja. Du må ikke have teltlignende ting. Og, og selvfølgelig skal man ikke gøre det midt på en badestrand, men hvis du kommer paden langs vores kyststrækning, så er der ikke langt de fleste af de 7.000 km af en, en strand, hvor ingen kommer. Mm. Så man lægger sig ind for at sove, eller man slår et lille bit telt op. Ja. Hvad er forskellen? Der skulle man skrive, at man måtte ikke kunne ses af et hus, og det måtte ikke være på øh, det, man kunne sige, en, en god badestrand. Altså sådan nogle små regler kunne man lave jo. Mm. Men der, nogle gange så har vi bare nogle idiotiske regler. Og sådan. Yeah. Det... Men det er jo også fordi, at altså, bare Grønland igen, og nu har jeg krydset indlandsisen med, med kunder fem gange, har haft 10 20 over, der kommer jo folk op, og grunden til det, at jeg regler, det er jo, folk kommer op, uden at vide, hvad det er. Så noget, der er indlandsisen, jeg vil lige gå over. Og de har stoppet så mange, så de begynder jo at sætte, at man skal have tilladelse. Mm. Og så har de puttet på igennem årene, at, at fordi det, man har reddet så mange, jamen så har man så, nu skal man stille en bankgaranti på 200.000, ud over sin forsikring. Okay. Fordi når man, hvis man bliver reddet så sætter politiet og redningsholdene sig sammen, og siger de, bliver de reddet uden grund? Er det simpelthen, fordi de ikke har trænet ordentligt, og ikke har styr på deres udstyr? Så er det ikke forsikringen, der betaler. Så trækker de de 200.000. Okay. Og det er simpelthen for at sige til alle dem der lykkeridder, at sige, I skal bare være klar over, at hvis I går det op, så skal I være forberedt, for ellers så ryger jeres 200.000. Hvis man brækker et ben eller alt muligt andet, så har man jo en forsikring, og der flyver et fly ind og henter en og ud, og det er jo dækket. Men der er man begyndt at sætte sådan en bankgaranti på, ikke? Hvad med sådan en tur som du, 100 dage, tulle til tulle? Hvad er et budget på sådan en tur? Nu var den her meget ekstrem. Ja, var, den var nemlig ja, meget ekstrem. Ja, det, kan det kan var 5,1 millioner. 5,1 millioner? Ja. Jeg kan, huske, <laughs> jeg, kan, jeg kan huske, at jeg så, så videoer, der endnu gjorde det, hvor ja. du stod med alle de der tønder, og havde fået lagt ja. det op på et langt bord, og der var simpelthen mad til, rigtig meget mad i hvert fald, og ja. rigtig meget grej. Og jeg tænkte, fuck, det er dyrt. 5,1 millioner kroner? Ja. Altså, jeg vil sige, hvis man skulle lave turen, uden den var i den helt ekstreme ende, så øh, kunne man måske godt gøre det for 3,5. Det er stadig mange penge. Ja. Det, men, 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 men det skal man tænke på, hvis, hvis lytterne skal være med, så er tule, anden ture til tule, -tule, -tule en, en tur, hvis man tager Grønland, helt op i den nordlige del, ude i vest, nordgrønland, der ligger Karnak Tule Airbase lige nede under. Derfra kørte vi nord om Grønland, over i den anden side, hvor stationen ligger. 2.000 km. I det område, Ingen byer. Ingenting. Slæde på 10s kører over i den, den østlige del. Der er hytter og der er alt muligt andet. Men det er jo ikke vores. Mm. Så når man laver sådan en tur, så skal du have 100 dage, så skal du ud. Når man så skal have depoter, så er du ikke noget, at jeg fandt ud af, at jeg kunne lægge 6 depoter, eller jeg kunne lægge 13 depoter. Stort set samme pris, fordi jeg skal have et fly fra Island ja. til Grønland og flyve depoter ud. Det vil tage 14 dage. Det er jo tiden, de flyver rundt, der tager. Okay. Det om de lander 6 gange eller 13 gange, det går næsten ingenting. Okay. Men så kunne jeg lige så godt lægge depot ud, sådan at vi kom til et depot hver 8. og 10. dag. Så har du 100 dage, så kan jeg jo ikke sige, tager det 8 dage og kører mellem depot 1 og 2, eller tager det 6, eller tager det 10. Mm. Så du bliver nødt til at lave 130 dages mad og lægge ud, så du har en buffer. Ja. Fordi, hvordan er forholdene? Ja. Det vil sige, alt det skulle flyves ud. Så skal man have lavet en hundeslæde, så skal man lege hunde, så skal man have telt, så skal man have købt hundemad og ja, alt hun det der lukker. ikke. Og, og derfor løber det op. Og, og da der ikke er nogen fly, jamen, så lever det bare op. Og grunden til, at jeg så siger 5,1 millioner, det var, at vi, vi havde noget luksus, og, og, og så sidder, jeg, hvem har råd til 5,1 millioner? Det har vi heller ikke. Det er rent svineheld, at min makker har mødt en norsk norskrigmand, som var træt af at høre på min makker, om at han savnede at køre hundeslæde, og det var ja. gået galt sidst, som har sagt, I tager på tur. Der er ikke noget løn i det, han betaler alt. Nej, er det rigtigt? Jeg troede, ja. det var sponsorer. Jeg tænkte, det var sådan noget robot, en... der havde betalt. Nej, nej, det er, det er en, en nej, rigmand, der har betalt. Fuck Alt. Hvad, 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 altså, hans incitament, det var... Æh, venskab. Værsgo. Ingenting. Fedt. Øh, og så havde vi sådan nogen, hvor jeg, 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 skulle stå for turen, så... Så kunne jeg se, og det grund til, at den blev dyr, det var, at jeg kunne se, at vi kunne komme til Grønland. Så skal man sende sit udstyr om sommeren, jo, hvert fald er der is. Mm. Og så skal vi bruge det et halvt år efter. Og så, så lige snakke med ham og sige, prøv at høre, jeg skal sende alt det her udstyr det op, sådan og sådan, sådan siger han, Send det? hvorfor flyver jeg ikke op med det? Jeg siger men det, det, vejer et par ton. Ja. Jeg regner med to, to og ton. Nå, det var han ikke glemt med, at vi skulle flyve derop, fordi så kunne vi bruge udstyret. så må jeg undersøge det. Så var det billigste at lege en Boeing. Så vi havde vores egen Boeing fra Billund til Grønland. 737, 180 personers fly. Hvad kostede det? Øh, den fly til Grønland, den kostede, øh, var det 467.000? <laughs> det var jo unødvendigt, <laughs> kan man sige. Ja, så, det er stadig, ja. det er jo det er fandme vildt. Og så 300 oveni for at komme internt til Grønland. Ja. Så, så, vi brugte næsten... Ja. Sad I med i flyet der så? Ja, jeg alt med et fly. Så, nej, men du, I, to sad der også. Og I sad, jeg havde hele flyet før jeg sad. Ja, vi havde så, for grund af, at det fly var så gratis jo derfra, så havde ja. vi noget venner og familie med op. Okay. Så vi, havde, vi var 12 ja. til 180 personers fly. Øh, og det er sjovt at se sådan nogle lastarbejdere på Grønland, og når de tømmer et fly, så lige pludselig kommer der en, de sender en hundeslade ud. Så skulle du godt se alle om de stod bare og glodede, da der kom en hundeslade ud. Ja. Øh, og sådan. Altså, så det er jo ekstremt. Ja, det er ekstremt. Ja, men, men, øh... men, men men, men, det, det sker jo kun det en gang. Er det den dyreste tur, du har været på? Ja ja. ja, ja. absolut. Hundeslade er det dyreste, du kan lave. Okay. For det er ikke kun mad til dig. Ja. Der er jo mad til 16 hunde. Ja. ja. Og når du laver så stort, så skal du have fly og alt muligt andet ud. Altså for eksempel, den jeg sagde med kite, ja. det var jo samme område. Der havde vi jo 100 dages mad med. Der, der, der brugte vi 400.000. Vi brugte 200.000 selv ja. hver. Eller når du kører med hundeslæd, cirka samme distance. Mm. Ja. Så ville du i hvert fald 3,5 millioner, hvis du havde sparet de der fly og alt andet der. Hold da fest. Hvad, hvad, hvad vil, du, hvad vil du sige, sådan, er det, det vildeste eventyr, du har været på? Sådan et eller andet, hvor du bare har været... Altså, det, det det er svært at sige fordi det er, men Alaska på tværs af en af de sådan ja. de vildere, altså hvor jeg gik fra den i den nordlige del af Alaska gik jeg fra den kanadiske græns, eller næsten jeg blev ja. sat af ja. for langt væk så jeg måtte gå ud til den kanadiske græns. og så vandrede jeg 600 km. nej 900 km var det øh, uden for sti over 60 dage. Hvad fik dig til at vælge det, altså fordi det er mere med at øde det var derfor. Ødemarken. Okay. det var ødemarken. Ja. det var at, at at der var ikke veje der var ikke stier. Okay. Øh, jeg ramte to bitte, bitte små samfund undervejs Det var det, jeg så byer okay. øh, Jeg fik sat depoter ud igen Fordi igen, vi er i moderne tid Jeg kunne godt øh, Der har mange, der siger, men så skød du vel bare en ren Nej, der er jeg sådan, jeg gør de her tabeller Og hvis jagtlovgivningen siger, at jeg ikke må skyde en ren mm. Så skyder jeg ikke en ren, for det går jo ud over ja, ja. De indianer og alt muligt andet altså, Så igen, måtte fatte et fly Få sat syv depoter ud Og så padde de sidste 650 km i en gummibåd Så der havde jeg ja. 72 døgn Øh, hvor jeg mødte nogle andre mennesker, var det fire gange eller sådan noget. Okay. Øhm, og det var jo, altså du ved ikke, hvad der kommer næste gang, så kan der være ja. sump og floder, at jeg skulle svømme og alt muligt andet. Så det, det er nok sådan den vilde, men, men, det er svært at sætte op, fordi bare den sidste anden tule til tule, to altså kører i under minus 40 grader, og vi kørte op på noget gletsjer, hvor vi blev nødt til ligesom at have depotet længere fremme, hvor vi også havde teltet, og så blev vi ramt af storm, så må vi grave os ned. Altså, så, så hvis vi ikke havde nogen færdige, altså ligge i, ja, der var nok minus 45 der, jeg er ikke lige termometer under 40 i hvert fald, mm. og der lå vi, da vi gravede os ned, må vi ligge 14 timer der, i soveposer, nede i sådan noget sne, der fyrer sig til, og okay. altså, hvis du ikke har prøvet det, for bare en lille smule tæt på ja, ja. før, øh, altså, det, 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 altså hvis du laver det mindste fejltrin der, så er du færdig. Så mister du enten hånden, eller noget. Altså, det er jo også ekstremt. Det er meget ekstremt ja. at miste hånden, kan man sige, hvis... Nå, øh, men, altså, Altså, I ekstrem kulde, der, der, går det hurtigt. Det går rigtig, rigtig hurtigt, når du tager dumme beslutninger. Øh, men, men, men der, der, skete jo ikke noget. Jeg kunne grine af min makker, der han skulle tisse, da jeg kunne høre det. For jeg skulle ikke tisse, mm. <laughs> da jeg lå dernede. Øh, og, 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 så det er svært at sige, hvad der er den hårdeste og hvad mm. den vildeste. Ja, ja, ja. Øh, fordi de alle sammen har et eller andet delelement. Ja, altså ja. Alla, altså Skandinavien rundt, altså det der var med, altså, det der med hver dag og hele tiden for at være sikker på, at når jeg padlede de her 6.500 km i kajak, og de sidste tre måneder, der, der for ligesom at kunne nå det inden vinteren, så blev jeg nødt til at holde på hele tiden. Så, så hver dag sad jeg, når der ikke var dårligt vejr, så havde jeg jo vild dag, mm. men når jeg padlede, så havde jeg mellem 10 og 11 timer i kajakken. Så fra jeg skubbede af til at slå lejr, der gik der de her 10-11 timer, og hvis jeg havde mad i kajakken, jamen, så gik jeg ikke i land, okay. fordi det tager for lang tid. Så sad jeg tisset i en bås og ud. Øh, øh, og, og, og gør det hver dag Så begynder kroppen også virkelig at være slidt Så det er et andet pres Det er jo et psykisk pres og et mentalt pres Så turene har været sin dele der mm. øh, Og så har jeg jo ture Hvor det, det ikke er så hårdt igen Altså min lange, som du nævnte Yukon River, hvor jeg padlede hele Yukon River ja. øh, Sørgede for at fik begge udspring Og gik den der guldgrave rute noget. Ja. Det, det gjorde jeg jo med min kæreste ja. Så der var jeg jo ikke fysisk presset så det hun var, var mere en, en hyggetur for dig måske? Ja, men hun var presset. Mm. For hun har aldrig været ude, hvor der var bjørne, og ulve og, og vilde dyr. Og, og hun var også slidt den sidste måned. Mm. Og når hun var slidt i en dobbeltkajak, så er det jo mig, der laver noget mere også. Og så, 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 så det var noget andet noget. Der ja. var jeg jo meget mere på hjemmebane. Kan du bedre lige at rejse for dig selv, end med folk? Eller kan du bedre lide... Hvad, hvad er du mest til? Solo eller duo? Jeg, jeg kan ikke sige det, men, ja. men set nok mest solo. Ja. Men hvis man lader mærke til mit ekspeditionsliv, så rejser jeg med meget, meget få personer. Mm. Det skal være personer, der er ekstremt tæt på mig. Øhm, og min kæreste har været med over inden og sådan noget, så jeg vidste godt, hun godt kunne så indgøre. Jeg kan godt lide at rejse med min datter, fordi jeg giver hende noget. Og ellers er den anden, eneste, jeg rejser med, det er ham, ja. som jeg er på første og anden tuleekspedition med. Eller tule til tule to hedder vores. Inspireret af de gamle tuleekspeditioner. Ja. Ham kender jeg fra Sirius' optagelse, og mens vi var ved Sirius, vi kørte ikke sammen. Men, men, men der skal man finde nogle personer og, og, og det ved man altså, dem har jeg ikke ret mange af hvor jeg altså virkelig vil være sammen med dem i lang tid mm. fordi der der er mange ting der skal gå op man kan godt have det flinkeste menneske men det er ikke sikkert at de har færdigheden til at kan lave den tur mm. og, og, og man skal være enten meget forskellig eller meget ens for at man kan holde hinanden ud ja. Øh, ja. og min min makker, som jeg rejser med på de her øh, tur til tur tur vi vi er dem der Okay. Altså ekstremt forskellige. Hvor altså vi havde hinanden. No. <laughs> han er det største partymenneske og no, alt muligt okay. andet. Altså, Vi er vi stadig ja. får energi og forskellige ting. Og... Men når vi ligesom er derude, jamen, så, så, så er han, så han, han er bedre til at træde ind i, altså, væk fra den verden, han er i normalt. Altså, øh, og, og, og der kan vi respektere hinanden så forskelligheder. Og, og kan supplere hinanden rigtig, rigtig godt. Øh, og selvom vi kommer med forskellige former så fysisk kan vi godt være der begge to også. Så sådan nogle ting er vigtige jo. Okay. Og når jeg rejser med min kæreste, så er det også vigtigt, altså, så er det at bruge noget, hvor man bliver ligeværdig. Ved at bruge en dobbelt så er du ligeværdig. Fordi vi er i den samme kajak. Så hvis hun ikke padler, eller padler mindre, så kommer vi stadigvæk sammen. Hvis vi var i hver sin kajak, så vil du få større problemer. Mm. Fordi så, så er der en, der skal vente. Og når vi laver alle vores cykelture, vi cykler meget sammen. Det er fordi hun kører ekstremt meget mountainbike. Så hun er bedre på cyklen end mig. Hun er stærkere. Det er mig, der skal hænge på. Men når vi så får udstyr på, så er vi sådan... Altså, nogetlunde ligværdigt. Det er stadigvæk mig, der skal knokle mest. Men det gør jo, at, at, at der ikke er en, der føler, at det er helt spildt. Og det er jo også en følelse, at hvis man kommer ud med for stor spredning og skal lave noget, så kan det blive kedeligt for den ene eller for hårdt for den anden. Ja. Så derfor er det, det der makkervalg. Noget andet er at være ekspeditionsleder, for der har du ligesom sat ind på at skulle guide nogen. Og der er jo et forskel, det er også der. Altså. Men der har man så mange andre ting, man skal sørge for, at folk bliver belastet på den rigtige måde, og, ja, og man kommer fremad. Men der er, det, men der er det jo af. også et job på en anden ja, ja. måde, altså det er jo, der er du leder en, en gruppe. Ja, med, det er noget helt andet. Med, ja, jeg har, øh, allerførste gang jeg tog på en tur for mig selv, det var til USA. Jeg havde lige været i et forhold, der ikke havde været, var gået så godt, og så tog jeg derhen, og så havde jeg været der i måske tre uger eller sådan noget andet. Og så fik jeg sådan et aha-moment, hvor jeg sad for mig selv og kiggede på solnedgangen ned over Star Island i øh, Florida. Øh, og hvor jeg sådan tænkte, at du ved, er jeg var kommet derhen, og jeg havde det ikke så godt, da jeg tog fra Danmark på grund af dårlige forhold. Jeg kommet, Men nu var det sådan, at jeg havde fundet alle mulige søde mennesker, og jeg fik sådan et, et indtryk af, sådan at verden er bare uendelig, og der er mange gode ting, der kan ske i verden. Og sådan, jeg fik sådan en aha-følelse af, at at, at der bare var rigtig meget godt, hvor jeg kom fra noget, der ikke føltes lige så godt. Har du haft sådan en aha-moment? For det, det synes jeg kommer meget med soloture, at at så, så er man bare efterladt med sine egne tanker, og så nogle gange så dukker der sådan noget op med sådan, fuck det her, det fandt mig noget, jeg bare ikke har værdsat lige så meget som jeg skulle, eller det her, det er. Du ved, ved hvad jeg mener. Ja, ja. Men øh, ikke på den måde. Nej. Jeg er et meget, meget kalkuleret menneske. Ja. Og meget, meget kontrolleret menneske. Ja. Og det vil sige, at når jeg, jeg rejser rejser ud af på den måde, så, så har jeg, og det kan lyde forkert, når man er på tur, men, men de her ekstremt hårde ture, jeg laver, Ej. der er det jo meget fokus fra A til B, for du har en tidshorisont. Du har noget mad, eller du har noget vejr, som vil blive for dårligt. Så, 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 det er jo meget med at pusse igennem, når du er alene. Jeg kommer ikke til at møde noget. Altså Men jeg, kan, jeg, har masser af oplevelser af Det er derfor, jeg godt, at jeg får de, de vildeste naturoplevelser. Jeg får de vildeste dyreoplevelser. og møde en grislig bjørn tæt på med mor. Eller stå over for en isbjørn. Eller møde en uld, der svømmer over floden lige foran Og alle de der ting. Det er det, der giver mig energi. Mm. Så når jeg er allermest smadret og træt og tænker, hvorfor, hvorfor står jeg med i en sump? Altså er det idiot, sammen med tusind eller myg omkring mig. Ikke? Så er det der, jeg lige får en fantastisk oplevelse. En ren, der kommer løbende næsten ind i mig. Og man lige står i øjenkontakt. Det giver mig energi, og det er derfor, at den der aha så hold kæft mand, jeg får lov til at se dyrene de rigtige steder. Men jeg har ikke den der samhørighed, fordi jeg tror, det er fordi, jeg er så kalkuleret på, hvad jeg godt kan lide. Okay. Jeg er ikke kommet ud af en, altså, jeg kan nemt følge dit eksempel, for ja. du du du, er ved at, du kommer med dårlige forhold, og der går noget op for dig. Ja, ja der er jeg så kalkuleret, at jeg, jeg, jeg kommer i dag, ja. og er der. Og så er det fedt at give det videre til sin datter, eller opleve det samme med sin, sin kæreste, men men jeg tror, jeg er så kontrolleret, at jeg ikke er der. Okay. Men jeg får masser af idéer. Altså, når jeg er derude, altså det, på ture, selv min mikroeventyr, det, det er der, min virksomhed udvikler sig. Ja. Det er der, oh, det er sådan en bloganlæg, jeg skal skrive. Nå, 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 lige skrive en, en note, eller hvad man nu har. Ja, ja. Og sådan, nå, nå, ja, Hvorfor gør jeg ikke det? Og altså, det, det er der, min idéer kommer. Det er sjældent, når jeg står og hjemme og arbejder. Mm. Det, det, det er derude, verden falder på plads. Øh, jeg har tid til at tænke over det. Øh, så har så, så er jeg stor nydelse ved at være der. Hvorfor rejser du? Hvad får du ud af det? Hvad Men, altså, hvis vi skal helt ned i, i, i det sælgende budskab. Jeg, jeg rejser for at opleve årstidens skifte mm. og møde dyrene der, hvor de lever. Okay. Der, hvor at, det ikke er påvirket af mennesker. Altså, der er noget ved at møde en... Mange, altså, folk har bjørneskræk, og det, man skal have respekt for dyr. Jeg har aldrig mødt en farlig bjørn. Okay. Altså, jeg, jeg, altså, ikke at man ikke skal lægge sin mad væk og sørge for at tænke sig om... Men, men jeg har mødt grisligbjørn helt tæt på en dag, hvor ungen ligesom kom over mod mig, fordi den har taget noget strøm og sådan noget der. Men ro på, vi kigger hinanden. Og, altså, jeg er en trussel mod dem jo. Altså, mm. Dyr angriber sjældent noget, som de ikke ved, hvad er, for det er for farligt for dem. Mm. Øh, og når de ikke bliver jaget, så er de ikke vant til mennesker. Så der er sådan en aspekt. Og, og, okay. og det er bare fedt at møde dyr på det element. Det I forhold man til herhjemme. Når du, altså, du kan godt møde et rådyr og have nogle fantastiske oplevelser, men, men de fleste dyr løber væk. Ja. Øhm, og jeg har haft masser af gode dyreoplevelser hjemme også. Men der er noget ved at møde dyr, der, altså, der aldrig har set et menneske. Noget mere og, eksotisk også. Og ja. at Møde en griselbjørn, Ja, ja. Men, altså, bare det mig, der har der mødt en ulv herhjemme. Altså, det ja. var på 400 meters afstand, okay. men det er også en kæmpe oplevelse. Vi er stadigvæk snakker om ting, vi har set en ulv i Danmark. Ikke? Altså, og, ja. øh, så, så, da vi rejste 45 dage rundt i Danmark, og ligesom fik lov til at opleve dyrene i Danmark, der har vi masser af oplevelser. Vi mm. så øjet og bæv og grævling med unge, og ulv og kronjord og døgjord og under hegn, der så vi også øh, elge og bisserne for eksempel. Og ude i havet mødte vi, hvad hedder det, sæler og marsvin og sådan. Altså vise sin datter, at de dyr er dyre herhjemme. Mm. Det er jo fedt. Ja, det må man sige. Ja. ja, det er det, fedt. Og det er derfor, jeg rejser. Okay. Det er for naturen. Og det og så er der selvfølgelig det der del, med at være alene også. Og så, mm. og, og så er jeg også noget præstation i det. Det, det, må jeg, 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 jeg kunne ikke på at lave en tur for præstationen alene. For det tror jeg ikke på, at man kan. Okay. Altså, jeg kunne aldrig padle Skandinavien rundt. Det er simpelthen for hårdt og for surt, hvis jeg kun gjorde det, for jeg vil sige, at den eneste i verden har gjort det. Mm. Øh, men du har ikke gjort nogle ting, som du den eneste i verden har gjort. Ja, jeg har gjort flere ting. Ja. Øh, men det er ikke derfor, jeg gør det. Nej. Men, men jeg gør det alligevel lidt for præstationen. Jeg gør det, for, fordi jeg er på en lang tur, så ser jeg årstiderne skifte. Og når jeg er på en lang tur, så kommer jeg også til at opleve mange sjove ting. Jeg kan godt lide det lange i det, men jeg kan ikke sige mig fra, at jeg også godt kan lide præstationen i det. Mm. Og som, som, som formidler, er det godt at have præstationen i det. Helt sikkert. Der er et eller andet lige at komme hjem og sige, at når jeg falder Skandinavien rundt, selvom det er lidt misvisende. Det var Norge, Sverige og Finlands i et. Ja. Eller Alaska på tværs. Det er jo udmærket klar over, at det hedder Alaska på tværs. Det er det også på tværs. Ja, ja. Det er, og jeg, skulle også ud til grænsen. Ja. Og jeg skulle også ud til havet. Ja. Altså, så, så jeg har det ikke godt med, at jeg bare har taget en lang rundtur ind i Alaska. Fordi, hvordan skulle jeg formidle det? Så jeg er udmærket klar over, at jeg formidler. Okay. Hvad, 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 hvad ligger på bucket list nu hos nogle eventyr? Sådan et eller andet, som du har tænkt på i lang tid, men som ikke, at du ikke helt er ved endnu? Eller måske kommer til? Det har jeg yeah. ikke på den måde. Jeg har en lang, lang liste okay. Øh, med steder, jeg godt kunne tænke mig. Ja. Øh, men, men det er også et puslespil. Mm. Det er hele tiden fremad. Nu skal jeg på en længere tur med min kæreste, som ikke er helt offentlig endnu. Okay. Øh, men, det bliver højst sandsynligt en cykeltur i et par ja. måneder i USA, men vi, vi har ikke lagt den endelig. Øh, så, så det er hele tiden, laver noget med hende. Så, så er der gået tre år med min datter, det vil sige at næste år i mm. 21, der ved jeg, at jeg skal på 45 dage med min datter igen for ja. fjerde gang. Der har vi snakket om, at vi skal til Alaska Fedt. eller Kanada. Ja. Øh, jeg vil gerne vise hende den der natur, jeg lige ja. snakker med Grizzly og alt andet. Nu hun er hun så stor, Du bliver hun 12,5, så mm. kan hun godt. Øh, ja. Jeg siger det, Morgen, hun skal lige overbevises. Okay. <laughs> øh, men jeg har sådan nogle... Ja. nogle, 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 nogle nogle store tur, som jeg, ikke vil sige, som jeg godt kunne tænke mig, men det er ikke sådan en, der jeg sige, at den, den, skal jeg have lavet. Mm. Jeg vil gerne lave en masse mere på Grønland, fordi Grønland kan jeg godt lide. Men jeg, har, jeg vil hellere sige, at jeg har en masse eventyr, og så, så må vi se, hvordan årene de, de falder. Jeg er også meget opmærksom på min fysik. Det er jo kedeligt at sige, men jeg er 44 år, og, og jeg kan begynde at mærke, at jeg bliver ældre. Jeg er du ikke... forskel fra første tule til anden tule. Jeg var stærkere før men jeg er ikke ret meget svær. men okay. jeg kan begynde at mærke, at min træning skal altså. Jeg holder mere ved lige, end jeg bliver bedre. Jeg mister rigtig meget, når jeg er på tur, og så træner jeg op igen jo. Mm. Og, og jeg, jeg kan nemt træne mig op, men men jeg synes, der er længere mellem, at jeg bliver bedre end jeg var før okay. i noget. Og den er jo også hårdere. Ja. Og det vil sige, at jeg er udmærket klar over, at jeg har til, at jeg er midt i 50'erne max, til at lave ekstrem hård tur. Okay. Men, men så er jeg jo bare glad, fordi jeg er også melder mig i klub, hvor jeg sidder med gamle mennesker, mm. som har fundet vejen. Så, så, så jeg kan jo godt sige, at jeg vil super godt lave nogle lange kajakture. Men det er nok ikke nu, jeg skal føre dem af. Mm. Fordi kajak kan du blive ved i længere, end du kan og lave en hård vandretur. Så hvis jeg vil have en eller anden hård, lang tur, som jeg har haft med Alaska på tværs, så skal den falde her måske ind i 50. Øhm, og jeg har kigget på masser af steder. Men det er også lige med at finde... Altså, hvor skal det være? Ja. Fordi igen kommer der jo mere og mere ind, som du siger, at områder er reguleret, og, mm. og hvor er den sidste vildmark henne? Og det er jo Alaska Kanada. Mm. Så har vi også noget i Skandinavien og sådan noget. Ja, Patagonien? Det. Det, er, det er mit drømmested, det er Patagonien. Jeg har, jeg har fået det foreslået mange gange, men det er ikke sådan en, der ringer helt, fordi Patagonien er et vildt område også. Du kan både gå gletsjerture og alt men, men det jeg lige har set i min sparsomme viden, det er, at Patagonien er et forholdsvis lille område. Man altså, de... kommer an på, hvordan man definerer ja. det. Men, men, <laughs> men jeg har ikke kunne finde sådan en eller anden signaturting ting i det. Nej. nej jeg vil nej. meget, meget gerne lave en lang hestetur på et tidspunkt. Ja. Det, er, ja. det, er, det, er, det er mit mål, det er men, at rejse fra bunden af Patagonien op til toppen af ja, Patagonien. Men, men der sidder jeg jo også sådan, jeg skal ride det rigtige sted. Ja. Og jeg har kigget på alt muligt mm. andet. Og, og, og Rigtig vesten og sådan noget. Men USA er jo også reguleret med alt muligt. Dagkraftet ja. med hegn og veje ja. overalt. Og, jamen, så kan man tage til Mongoliet eller Rusland. Men jeg har ikke lyst til at komme til Rusland. Mm fordi igen, jeg er introvert, og alle jeg kender, der har rejst til Rusland, der skal man møde folk, og mm. kunne, gider at tage en slags øh, vodka, hvis man skal komme i snak med folk. Ja, det gider jeg ja, ja. ikke. Altså, og selvfølgelig har de øget mark, men, men sådan, sådan, sådan nogle ting kører jeg med. Så altså, Jeg vil ikke sige, at jeg har sådan en, den skal jeg bare have lavet. Okay. Men jeg har masser af sådan gode idéer, ja. og som, som jeg hele tiden rækker en lille smule på. Jeg gør det, jeg har det note, jeg bruger på min computer, har jeg ligesom Evernote. Ja. Så har jeg nogle ekspeditioner. Når jeg så får en idé, så går jeg bare ind. Oh, okay, jeg er noget med heste. Jeg har lige set noget der, jeg kender. Nu har jeg lige interviewet en, som har reddet fra Mongoliet til Danmark. What? Med heste. Okay. Øhm, Lene Rished, hun kommer ud med mit podcast næste gang. Ja. Øhm, det gjorde hun tilbage i 99-2001, over 18 måneder. What? Hvor lang hvor langt var det? Det var altså fra... fra Midt-Mongolit ja. til... Der kan jeg ikke lige huske kilometerne. Men, ja. øh, det er mange. Ja. Men det tog 18 måneder. <laughs> men, men, men det, hun fortæller om os, det er jo fantastisk frihed, men det er jo også grænseproblemer i Rusland, folk, der kommer. Og, altså, det var mere problemer med mennesker, faktisk. Mm. Og så kan jeg godt sådan... for jeg har også tænkt på Mongoliet, så, så, så Det er ikke så meget mig. Okay. Så på den måde, så, så kører tankerne hele tiden. Ja. Og det er også bare for at inspirere andre til, hvordan man... Altså, det gælder om at skrive ting ned. Og fordi når man skriver ting ned, så får man alle stikordene, og så, så, sidder jeg og vægter dem der, og så ligesom flytter rundt på dem. Og tænker, okay. Og når jeg så ligesom, jeg ved altid, hvad jeg skal næste gang. Nu ved jeg, at jeg skal på en tur med min kæreste. Mm. Jeg ved, at næste gang at det er det med min datter. Og så ligger de derude af. Og så, så, jo længere jeg kommer ud, jo mere vidtgrenet er den idéer. Og så snæver jeg den ligesom ned til, okay, så om tre år, der, der er det de her tre ting, jeg nok tænker på. Mm. Og så snæver jeg den ned og snæver den ned, fordi en tur tager cirka, ikke et års fuldtid at planlægge, men det tager et år. Fordi der, man skal ligesom køre noget igennem nogle, ja. de grundtanker og lige finde ud af med... Og meget koordinering, kunne jeg forestille mig. Ja, ja. men det bliver nemt. Altså, det er ikke selv jo. Mm. Men skal jo ind og finde ud af med tilladelser og alt muligt andet. Nu nævner du Eventyrens Klub. Har, det ikke været... Altså, jeg synes jo, det er den sejeste klub i hele verden. Har det ikke været sådan rimelig vildt at blive optaget i det? jo, jo. Altså, altså jamen, det, det er... Det vil, der er mange, der måske ikke engang ved, hvad det er. Men det er jo en gammel, gammel klub, der blev oprettet i 1938 af Peter Frøken og og nogle andre, ja. øh, som har haft mange af de her legendariske polarfarer og alle mulige andre som medlemmer. Øh, og, og, da jeg blev inviteret ind og holde foredrag, så var det da helt vildt. Men, men det har også ændret sig som sådan noget, lidt ligesom specialstyrker. Ja. Det er helt uopnåeligt. Og så lige pludselig så kommer man hen ja. og tager optagelse. Skal du tage optagelse til. Ja, du, ja, du, ja, du, ja, du ikke, ja, er det. Du er ikke, jeg, ved, ved, man skal inviteres, du skal inviteres af, af, af til at, nogen, der er der. Ja. Og, så, ja, og vem, så, skal du, du tage optagelse. Ja, men, nej, så skal du holde foredrag. Ja, ja. Og når du har holdt dit foredrag, så er der minimum to medlemmer, der skal promovere dig, okay. som skal sige, at ham der han var okay. Han ja, er god nok, ja. Så ryger det til et optagelsesudvalg, ja. som skal gøre om du skal ind, ja, ja. plus alle andre medlemmer kan gøre modstand. Mm. Så det kan godt være, at der er to, der synes, du er fantastisk, men der kan også være, der er to andre, der synes, du er en idiot, ja. eller ikke, det eventyr ikke er godt nok. Mm. Så det kan gøre modstand. Er det så skal det de... ud på et eventyr, eller ud på din det samlede ud... eventyrs rejse? Det det er vurderet ud fra, hvad du fortæller jo. Så hvis mm. man ikke fortæller om sine andre ture, så, så, bliver du, så bliver du umiddelbart heller ikke vurderet på det. Det er meget sjovt. Ja, så, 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 det gælder jo om at fortælle om, hvad man har lavet jo. Og det ja. siger man også, at det generelt skal være en livs... Og så kan du komme ind, men når man så kommer ind, så er det jo ikke uopnåeligt mere. Så, så ændrer det sig, og det er det, der er sjovt. Det ændrer sig til en familie. Mm. Og det, der er specielt med eventyrens klub, nu kan jeg ikke lige huske, hvad den yngste er. Jeg tror, han er 35, og den ældste er 98. Okay, 98. Ja. Det er ikke unge mennesker. Mm. Fordi at du nødder ikke, når du får en... I gamle dage kunne du godt komme ind som 26-28-årig. Men er man, er man så... Altså, du bliver nødt til at vise, du er eventyr. Det er klart. Altså, du nødder ikke, når du har lavet en vild, vild, vild tur, hvis du så bliver øh, kontoransat bagefter. Og aldrig mm. laver noget igen. Ja, det kan jeg godt se. Hvem er den 35-årige? Kan du huske det? Ja, det er, jeg, jeg er ikke øh, sikker på, at han er 35. Nej. Det, han hedder tor. Øh, øh, og har padlet øh, Nygenea rundt i... Øh, okay i Udrik Kano. Tor Grønne? Nej. Nej, nej han er måske lidt ældre. Ja, Tor Grønne er ældre, ja. ja. Okay. Jeg har lige glemt hans efternavn nu. Nej, nej, ja, ja. men, øh, nej, men hvor, altså, øh, altså, okay, men hvad laver man? Hvor, er det hemmeligt? Hov, eller? Nu, øh, der er kommet en ny en, der er yngre, Daniel Rui. Daniel Rui? Ja, ham, der blev taget til fange ned i no. fotografen, som altså, har lavet en masse eventyr og fotografer. fotoer. Ja, ja. Han er faktisk lige kommet ind. Han må være den yngste. Han er en. Han må også have en god historie at fortælle, ja. kan man sige. Ja, hvad, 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 hvad laver man i, altså må, er det hemmeligt, hvad, hvad der foregår? Nej, eller? Noget af det er, men det er Hvor, hvor regelmæssigt mødes I, er det sådan nå, en gang om året? Eller det er det en, jo en loge, men uden alt det fine tøj, okay. så det er jo rigtig fint Og jamen, man, man, man mødes groft sagt hver tirsdag mm. Men det er kun hver anden tirsdag i måneden Det vil sige den anden og den fjerde tirsdag, måske den femte tirsdag i måneden okay. Der er aftenmøder, okay. hvor hvad man kommer og så er der enten en fordragsholder udenfra Der er et populært medlem eller vi selv beretter om et eventyr. Ja. Og så er der mad, og så er der hygge. Og de andre tirsdag, det er frokostmøde kl. 12 for de ældre. Ja. Der er jeg ikke selv så meget, men der kan man komme. Der er ikke foredrag, der sidder man og snakker og vender verdenssituationen og f.eks. Ja, diskuterer et emne. Ja, ja, ja. Så kan det være, at en bringer noget af om Syrien, og så sidder der en gammel ambassadør og en journalist og nogen, der har rejst igennem, og så snakker de ja. i Syrien. Øhm, og, og grunden til, at jeg siger, at det er anderledes, når man kommer ind, det er jo, at, at jeg har ikke prøvet at være i et fællesskab som hvor jeg har venner på alle aldre. Mm. Altså, altså kammerater. Ja. Jeg har en kammerat på 80. Ja. Det er jo normalt en bedsteforælder. Mm. Men det er endda et kammeratskab. Og det kan godt være, at de ikke laver så meget mere, men de har oplevet en masse. Og så er der selvfølgelig, ligesom i alle andre, nogen man snakker bedre med, end med andre. Men det er jo et uformelt kammeratskab. Og når man er mellem, så er man altså imellem. Mm. Og det vil sige, at man kan komme ind, og, og, og vi er jo ikke konkurrenter. Vi rejser jo på forskellige måder. Er I ikke noget at konkurrere mod hinanden på? Nå, men det kunne man jo godt sige, hvis vi var to fysiske. Så konkurrerer vi måske om de samme foredrag eller mm -hmm. noget andet. Men vi, vi er meget langt fra hinanden mange af dem. Altså, så er der en, der lever af at være tryllekunstner. Ja. Øh, som er tryllekunstner ved at rejse ind i en, øh, ja, en forældre og stå og trylle ja. ind i en Eller alle mulige sindssyge steder, hvor du siger, det der, det, det, er, det er farligt. Ja, ja, ja. Men, og, og nogle er kunstnere, og nogle er journalister, og nogle er politibetjent. Nogle er fysiske eventyr som mig, og nogle er rejser for at møde mennesker, går langsomt, sidder og drikker med folk, kommer ud i hjernedøde situationer, som jeg ikke gider. Men oh. nogle besøger forladte steder, eller Nikolaj Kirkeland er ja, ja. med, og astronaut, og Andreas Mogensen er også ja. med, For det er også eventyr. Der er ikke noget rigtigt og forkert med et eventyr. Okay. Men det gør jeg, at du kan sidde og så sige, for øvrigt, jeg tænker på det her eventyr. Hvad synes I om det? Ja. Og så er det, at man kan vende det næste eventyr. Eller en kan sige, at jeg skal til Sydamerika. Jeg er der nogen, der kender nogen øh, der? Ja, der kender jeg. Generer, der. Jeg var lige igennem der. og oh, jeg, jeg er jo gift med en der. Altså, øh, så Du kan lige besøge familien der. Og, altså, det er et kæmpe netværk. jo. Øh, og det er ikke alle, der lever af at holde foredrag eller skrive bøger. Nogle ja. lever jo også af et normalt arbejde og laver eventyr ved siden af. Og, og det er bare en god sparringsklub af, af idioter, der gider at høre. Fordi det, der er med rejser. Jeg er jo et heldig person, for jeg lever af formidling. Det vil sige, når jeg kommer hjem med min tur så, så skriver jeg blogindlæg, jeg skriver en bog, og jeg, min podcast og alt muligt Jeg er i min tur hele tiden. Mm. Ligesom nu. Jeg sidder sådan, og jeg husker min tur. Men mange, der oplever at tage på tur, når de kommer hjem, så fortæller de deres familie om det. En gang. Mm. Hvis man er rigtig heldig, så spørger de anden gang, men de gider ikke at høre noget. Mm. Og, og man kan ikke fortælle. Det vil sige, at man sidder selv med det. Mm. Og der er Eventyrenes Klub jo originaler, der du kan sidde og fortælle din historie igen og igen og igen, og, og med andre. Og så er der lige en, der bringer noget af dem Grønland, og så kommer der en historie, og så kan man vende. Og hvem var det nu, der var med for 20 år siden, ja. der havde noget med Grønland? Altså, det er nogen, der gider at høre på dig. Det er så, så, så det er jo det, der er ligesom, at hvis man havde et erhvervsnetværk, eller er medlem af en loge, ja. den her loge, den er så bare. Det var en flok oldtimers, der sidder og deler anekdoter fra eventyr. og så er det jo lige nøjagtigt inden for eventyrning. ikke? Med vores store runde bord med navnene hakket i, og gamle og fra hele verden. Nu er det ikke nogen hemmeligheder, du deler? Nej, nej, nej. Det er et tegn, jo. Fedt. Og hvis man ved det, så kan jeg jo kun gøre reklame for igennem... Mange år har eventyrernes klub udgivet bøger. Mm. Der den der 80-års jubilæumsbog. Ja, der er ja. en mobbedreng, der vejer 2,5 kilo. <laughs> en kæmpe bog. Ja. Nu er der vi fyldt 80 år, hvor der er historie. Men det er jo en historisk bog. Ja. De andre gamle bøger det hedder måske 24 fortællinger fra det runde bord, og så er det 24 kapitler med nedslag rundt for hele verden. Den her 80-års, det er sådan en om eventyrernes klub, om optagelse, som jeg har fortalt om nu, ja. om klubben, øh, om de tidligere medlemmer. Og det, der gik op for alle medlemmerne, da ligesom den blev redigeret, det var, at, at der er forholdsvis meget med krig. Mm. Og det, var, det, det havde vi ikke tænkt over. Nej, okay. Rigtig mange gamle modstandsfolk. Rigtig mange folk, der har søgt ud i verden og været med i borgerkrig og, og fremmede legion og alle mulige mig selv, som jeg ja, er jo ikke. Ja, ja. Og så, så der er meget, der stammer fra eventyr, hvor man har søgt ud og, og været eller andet. Og det er sådan en historisk beretning med små kapitler om alverdens danskere, man ikke har hørt om og mm. hørt om kendte mennesker af alle mulige art, der har været med dem. Ej, det er sejt. Det er. Øh, ja. Det, det kan være, at en dag. Øh, du må ud og rejse øh, noget. Må, må rejse ja. noget mere. Hvad hedder det? Øh, vi er godt øh, inde i podcasten. Jeg tænker, jeg kunne godt tænke mig, at vi runder så småt af med. Øh, du har øh, noget på YouTube, der hedder Kom ud i vildmarken. Æ, du har lagt første afsnit ud. Ja. Jeg synes, det er mega fedt. Og øh, det er, øh, jeg synes, jeg, synes, man bliver, jeg bliver kompetent, kompetent af at se det. Altså, mm. det, er, det, er ligesom, øh, det er ikke amatør, ligesom vi snakkede om før. Det er dig og en fotograf, der tager ud og, øh, og, tager på eventyr i skoven i Danmark. Og jeg synes, det er mega fedt. Jeg har du lyst til at fortælle en lille smule om det, inden vi, når rundt af? Jo. Øh, kom ud i Vildmarken, det er jo igen sådan, man skal prøve sin drømme af. Og nu har jeg jo som vi snakkede om tidligere været lidt i TV. Ja. Øhm, og været med tusind pits, hvor de bare, jamen jeg har jo den, hvor de ikke tør at tage chancen. Så kom ud i vildmarken, det var det var min desperation over at ikke kunne få lov til at lave outdoor TV. Så så det er bare et et bud på, hvordan man kunne lave et afsnit, og det kan, øh, jeg synes også selv det blev godt, og det, kan, det skal justeres lidt. Vi skal have lidt mere humor imellem, min fotograf skal mere med. Mm. Men jeg må også sige, det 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 var for ligesom at, at vise over for omverdenen, hvad man kunne, og over for tv-stationer. Og jeg er ikke sikker på, at der kommer mere heller, fordi no. jeg vil rigtig gerne lave det. Ja. Men der er heller ingen tvivl om, at når man har en fotograf på, ja, ja, det er og jeg har en, en klipper ja. på, jeg, jeg, jeg har investeret rimelig mange penge i det. Mm. Øhm, og, og, og hvis jeg ikke kan få det finansieret, så kommer jeg ikke til at lave den kvalitet. For jeg laver masser andre YouTube-videoer, som du siger, med min små mikroeventyr, hvor jeg er i håndholdt kamera, og der ryster, og jeg fortæller, som folk også er glade for. Som jeg selv klipper, og som jeg, som jeg kun bruger min tid på. Men det jeg håber, at man kommer ud, det er enten at kan over tid få noget, noget, noget sponsorat på det, eller få opmærksomheden på, på tv-stationen, og så udvikle det den vej. Men som det står nu, så, så, så det er det jo ikke nogen kritik af nogen. Sådan kan det godt lyde. men... Folk har ikke lyst til at betale for noget inden for outdoor i Danmark. Jeg prøvede først med en crowdfunding, hvor man ligesom kunne købe seks afsnit til 300 kroner. Okay. For ligesom at sige, det er det samme som en bog. Hvis ja. du får over tre timers underholdning, ja. øh, vil man støtte op omkring det. Og, og, og det, vi, det skulle jeg selv 1.600 for, det, ligesom, så, så vil jeg kunne godt. Hvor gjorde du det henne? For jeg synes, jeg synes ikke, jeg har... Jeg lavede en kæmpe en for et års tid siden, okay. Æh, den, øh, hvor jeg prøvede at, ligesom at se, okay. kunne, det, kunne det bære? Ja. Og det kunne det ikke, og det er helt fair. Og så var det, jeg så investerede for at få den lavet og viste til stationer og sådan noget der. Så det er et projekt, jeg meget gerne vil køre videre. Og om jeg... I den variation der bliver det for dyrt. Mm. Det kan være, at jeg laver min, min egen optagelse, og så siger jeg, at jeg laver... at den her kvalitet kunne jeg jo godt lave næsten selv, hvis jeg satte tiden af til det i forhold til min mikroeventyr, hvor jeg er på tur ja, og står lige... Ja, ja. Hvis, jeg, hvis jeg laver det for fjernsynens skyld, så kunne jeg måske godt filme det selv. Ja. Men og klippe noget der måske var 80% så godt. Men det er sådan et projekt, som lige står webber nu, og som jeg håber TV eller nogen tager til sig. Så det kan være, hvis øh, hvis folk går ind og ser det, og der kommer flere og flere øh, visninger, ja, så, det var, så kan det jo være. Det var det, det for, at for at se, helt helt hvad, hvad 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 ser man gratis, øh, nu kan jeg ikke lige der er lidt 7.000 har set det eller sådan noget. Ja. Hvad, men hvad med sådan noget TV2 fri eller øh, Ja, men det er det, jeg har sendt det, men der der er ikke, der er ikke været hul igennem endnu? Ikke endnu. Ikke nu. Okay. Øhm, jamen jeg tænker at vi skal runde af For dem der lytter med Man kan selvfølgelig se, uh, se dig på YouTube Og på podcast Hvor, uh, hvor kan man ellers finde hende? Altså primært ud? er det komud.dk I et ord mm. k o -m -u -d .dk. Der kan man finde hele mit univers Og, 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 og så er jeg min YouTube kanal under det samme Min Facebook Det er også bedst at følge mig under Kom ud, Erik B. Jørgensen Fordi det er der jeg lægger op Min private Man er velkommen mm. Men der sker ikke noget på den så er jeg mit podcast, som hedder Kom ud, <laughs> så der kan man finde mig i mit. Og det er jo eventyr altså. Det er en snak, som vi to har haft mm. Bare med eventyr, hvor det er en livsfortælling øh, Om eventyr Eller mm. friluft øh, og, og hvis man er øh, over i den helt anden verden Så skal man jo gå på TV2 Play Og se Korpset, sæson 1, 2, 3 Som handler om Fire øh, gamle jægersoldater For den sidste sæson Der var en frø også øh, Som tester nogle unge mænd øh, Ud fra de kriterier vi bliver optaget i, jeg kommer bare over otte dage. Så det er alt det psykologiske spil, og det her med at motivere sig selv. Øh, det er der. Men øh, primært kom ud. Fedt. Jamen, øh, jeg er i hvert fald kæmpe fan af podcasten, og jeg følger også med på øh, YouTube. Så ja. podcasten, gå ind og abonner på, øh, kom ud, og, øh, og så, øh, ja. Tak fordi du øh, kom med. Nu skal lytterne jo huske at dele dit podcast, med alle dem de øh, tænker, de kan lytte, og ja, dele det rundt. Del, ja. Del podcasten. Jamen, Erik, tusind tak, fordi du kom med. Selv tak. Tak.